igen for det danske kvindelandshold i fodbold, som i dag spiller den første kamp i 2024. Det er en god nyhed, efter at Harder var ude med skade i de sidste fire landskampe i efteråret. Og hermed god eftermiddag og velkommen til fodbold på DR2, og velkommen til årets første kamp med kvindelandsholdet. Den spilles i Spanien, og det er et opgør mellem Danmark og Østrig. En venskabskamp, Arnella, forud for EM-kvalifikationen, der begynder om 5 uger. Også velkommen til dig. En kamp på det her tidspunkt mod Østrig. Hvad skal Danmark bruge den til? Jamen, jeg glæder mig lidt til at se, hvad det er, de har brugt de seneste 9-10 dage på, for de har jo været samlet nærmest som et klub. Det er jo noget af det, som landstræner nogle gange håber på, at de kan have lov til og få tid til. Så der er jo arbejdet på nogle sådan helt principe, eller grundprincipper, og jeg regner med at se noget af det i dag mod Østrig. Ja, hvad er det mere præcis, du håber at se? Jamen, det er jo den spillestil, som han har sagt helt fra start af, da han kom til i september, at han gerne vil indføre. Vi har jo set det i løbet af efteråret, men vi har også set, at der er nogle mangler, når der er nogle vigtige spillere, der mangler. Og så tror jeg også, at han gerne vil sætte endnu flere ting på. Så det er jo lidt det, jeg sådan er lidt spændt på at se. Er der noget nyt, der kommer? Hvad for nogle nye spillere er der også, der kommer til at vise sig frem? Så jeg synes faktisk, det er ret spændende kamp i forhold til mange ting. Ja, der er gået 2 måneder siden sidste landskamp og Nations League puljen sluttede. Nu er der så 5 uger til en EM-kvalifikation, hvor vi ikke kender modstanderne endnu. Hvordan skal Danmark helst se ud for, at vi skal tro på, at det går godt med den her kvalifikation? Gerne som de gjorde det de første kampe i Nations League, hvor jeg synes, den her nye stil, som André Eklert er kommet med, er mere dominerende med bolden. Og der er nogle spillere, som han har sat måske bedre i scene end tidligere. Blandt andre en Pernille Harder, der ikke var med i de sidste kampe. Og det var også tydeligt at se, at hun manglede. Østrig som testmodstander, er det en god modstander for Danmark? Ja, det synes jeg, fordi det er ikke for dårlig en modstander, hvis jeg må sige det, men det er heller ikke sådan en, hvor Danmark ikke kommer til at have bolden til alle meget. Jeg ser jo Danmark som et lidt bedre hold end Østrig, men hvis Danmark ikke spiller op til niveau, så kan Østrig sagtens give Danmark problemer. Så det er sådan en rigtig fin modstander før de her EM-kvalifikationskampe. Og så det store spørgsmål altid til de her venskabskampe, testkampe, hvad skal vi kalde dem, det er jo resultatet. Det kommer jo ikke til at tælle i nogen stilling, men det er vel ikke ligegyldigt, om Danmark går ud og vinder eller taber den her kamp. Nej, især hvis du tænker på de 2 sidste landskampe, vi fik lov til at kommentere, hvor man taber klar til Tyskland, og så taber man den her kamp også til Island på hjemmebane. Den må på en eller anden måde sidde på spillerne, så det der med også at starte et nyt år frem mod kvalifikationen med godt spil, men også med en sejr, det giver på en eller anden måde lidt mere selvtillid end bare et godt spil. Vi håber, det bliver til en sejr. Sara Fisker, du er på plads i, ser det ud til, Lune Marbella på den spanske sydkyst, hvor kampen skal spilles, og jeg ved, at du står klar med en af de mest rutinerede danske spillere. Ja, vi har fået gode arbejdsbetingelser i dag. Temperaturen siger 18 grader og høj sol, Sanne. Vi er nok en af de eneste, der står med langærmet her på stadion i dag. Men I har været samlet her i lidt over en uge på den spanske solkyst. Hvad har været det største fokus på den her samling? Jeg har jo været og kun prioritere at spille én kamp, hvilket jeg synes er rigtig set. Det der med, at vi kan få trænet nogle flere træninger og få noget mere relationer til hinanden og arbejde det, vi også arbejder på efter, men bygge videre på det. Der er en masse nye spillere med, der er mange, der skal vise sig frem, og synes jeg, at de har fri mulighed for, så at vi kan gå ind i dag og afslutte med en kamp. Det er fedt at se, hvad vi ligesom har trænet på, og så skal spille frem til mod de kommende kampe. Ja, der er kommet 6 nye med i truppen i den her omgang. Hvad har det givet for en dynamik på den her træningssamling? Jamen, det er klart, at der kommer nogle nye ind, og der er nogle ældre, som ikke er med lige nu, trods skader. Men jeg synes, det giver en god dynamik. Det er godt også med lidt udskiftning en gang imellem, og også at vise sig frem, og det har de haft rig mulighed for. Så jeg synes, der er nogle gode unge på vej. I sluttede jo efteråret af med 2 nederlag i Nations League. Er det også noget, I sådan har haft på dagsordenen, lige har skulle vendt den her skuffelse? Ja, det er klart. Sidst vi mødtes, der sad vi alle sammen ude på græsbanen med hovedet ned i jorden. Nu ser vi fremad, og nu ser vi også, hvad det er, vi skal arbejde på. Og ikke mindst lægge skuffelsen bag os. Nu har vi den her kamp i dag og haft nogle gode træninger, så skal vi kigge fremad. Jeg synes, det er spændende, det vi har, det vi laver, og så håber vi også komme ud og gøre det i kampen i dag. Ja, I får lov til at teste formen af mod Østrig i dag. Hvor synes du, at I står henne som landshold lige nu? Jamen, det er svært at sige. Nu har vi haft nogle gode kampe i efteråret, og jeg synes egentlig, vi har lavet nogle rigtig gode præstationer. Men det er klart, at nu, det,
nu er det forholdsvis nye spillere og nyt hold, og så skal vi også gå ud og se, jamen, hvad er det, vi kan bygge videre på. Vi skal ud og tage næste skridt nu og få de her relationer og få måske også nogen, som skal tage noget mere ansvar. Førhen har man måske bare lagt det til mange af de ældre spillere, og der er mange, der ikke er med nu, og det giver også lidt en anden dynamik, og så skal vi ud og se, hvad vi kan gøre som hold og ligesom gå ud og præstere det, vi kan. Og forhåbentlig få en sejr, tænker jeg. Ja. Tak skal du have, Sanne. Selv tak. Ja, tak til Sanne Troelsgaard og til Sara Fisker. Vi er klar til kamp i Marbella om lidt, men noget af det, som Sanne Troelsgaard også taler om, det er jo de her udskiftninger, der er i truppen. Kun 14 af de her spillere, der er med i Spanien, var med til VM for bare et halvt år siden. Det er en voldsom udskiftning. Ja, men det har også været en tvungen udskiftning, også på grund af nogle skader. Der er også nogle spillere, som blev udtaget, men som så er blevet skadet op til. Men der er jo også nogle spillere, der er stoppet. Altså en Nicoline Sørensen, en Luna Gevic, du har også en Simone Boy, der er gravid. Så der er i hvert fald nogle rutinerede kræfter, der ikke er der. Så er vi ved at have lined op til nationalmelodierne her på Marbella Football Center, hvor vi altså åbner landskampsåret 2024. Vi skal høre de to holds national melodier. Og så vidt jeg kan se, så lægger vi ud med, der er et yndigt land. Vi ser helt i rødt i dag. Østrig på papiret hjemmehold, men begge er jo på udebane her i Spanien. Vi skal høre den østrigske nationalhymne, der hedder Land der Berge, Land am Strome, inden vi er klar til at få sparket gang i årets første landskamp for kvindelandsholdet. Til Danmark, så har Østrig valgt at spille to kampe under træningsopholdet i Spanien. De fik sig en ordentlig en på hatten i fredags, da de mødte England. 7-2 vandt englænderne, så det er et helt sikkert revanchelystens østrigsk hold, der stiller op i dag mod de her 11 danskere, som altså udelukkende har trænet og først spiller kamp her på den sidste dag i træningslejren. Et dansk hold, som vi selvfølgelig skal kigge nærmere på. Her fik vi også lige et glimt af kampens dommer, Jason Barcelo. Ham har man hentet ikke så langt fra Marbella, nemlig på Gibraltar, rutineret dommer. Vi ser også Pernille Harder og Sara Sadrasil, de to anførere, som selvfølgelig kender hinanden. Rigtig godt spiller, begge to i Bayern München. Pernille Harder i øvrigt med en sjov statistik. Danmark har mødt Østrig 5 gange i historien. Pernille Harder har været med i samtlige kampe, så hun holder altså en 100% statistik mod
Østrig, og som vi ser altså dommer Jason Barcelo, som er klar til at fløjte op om et kort øjeblik, når vi lige har fået det officielle foto. Jeg håber, vi lige kan også få de to holds opstillinger. Det er selvfølgelig også væsentligt nok. Lad os se, om vi kan få den danske opstilling på skærmen. Den danske opstilling, som er ændret på fire pladser i forhold til den kamp, som vi havde. Og det er Østrig, vi får først her. Så lad os bare sige, at den Østrig har ændret på seks pladser i forhold til nederlaget mod England på 7-2. Blandt andet en ny målvogter i Jasmin Pall. Er det for at få brugt hele truppen, tror du? Ja, også fordi det ikke er særlig lang tid siden, som de spillede mod England, så man kan godt se på bænken, der er lidt flere profiler, end de har valgt at spare. Her den danske opstilling, lad ikke mærke til nummer 6, Caroline Plejdrup. Det er debut til Caroline Plejdrup på det danske kvindelandshold. Ellers ret mange velkendte navne. Sofie Svava var skadet sidst. Hun kommer altså tilbage, og som sagt ændret på fire pladser i forhold til nederlaget mod Island, som afsluttede Nations League. Hvad siger du til den danske opstilling? Egentlig som ventet. Jeg glæder mig også til at se nogle specifikke spillere. Altså en Caroline Møller, der er blevet fast starter nede i Real Madrid, får den her plads ved siden af Pernille Harder som en af tierne. Jeg synes ikke, hun for alvor slog igennem de seneste kampe, hvor hun fik chancen. Nu får hun den igen, en spiller i forrygende form, som så kan noget af lidt det uventede, der X-faktor nogle gange synes, Danmark mangler på landsholdet. Så hende glæder mig i hvert fald personligt til at følge. Og så synes jeg også, det er spændende at se, at en Tørsten for eksempel, hun har altså overtaget den her plads ude på højre kanten. Kyl kommer tilbage med masser af spilletid i forhold til efteråret, så du kan godt høre, at jeg kunne godt blive ved med de her spændende historier også individuelt. Men lad os bare lige tage fat i Caroline Plejdrup, som jo skiftede for halvandet år siden fra Brøndby til Sassuolo i Italien, har spillet fast dernede. Faktisk den spiller i sin klub med flest minutter i Serie A, så i modsætning til mange andre af de danske spillere, så er Plejdrup jo faktisk en, der spiller rigtig meget for sin klub. Hvad forventer du at se af hende, og er det fint nok, hun får sin landsholdschance nu? Ja, det synes jeg, altså, jeg tror ikke, hun har startet, hvis Emma Favre var blevet helt klar nu. Forlød det, hun var lidt skadet, men hun må også have klaret det rigtig fint. Plejdrup til træningen, og hun spiller jo som midtstopper nede i Sassuolo, men som udgangspunkt er hun venstre bak i det her. Og i Vangsgaard, der får erobret fra Jasmin Pall, som er lidt på afveje, også en ganske rutineret målmand i virkeligheden. Men har haft en svær sæson, Pall, i FC Køln, hvor hun simpelthen er røget på bænken. Startede sæsonen som fast målmand, men røg så på bænken i FC Køln. Spiller sin bare landskamp nummer 4, står jo i skyggen af Manuela Sinsberger, Arsenal-keeperen, som også stod mod England. Og nu vi snakker målvogtere. Lad os lige nævne Danmark. Det er altså Maja Bay Østergaard, der står for Danmark. Line Christensen er skadet. Og så får Maja Bay altså chancen bare landskamp nummer 3 for hendes vedkommende. Her skal vi lige følge Danmark først. Svava indlæg, og så kommer kampens første hjørnespark allerede her efter et minut spil. Ja, og det kommer efter noget af det, som Danmark virkelig gerne ville ramme de her to tiere i Harder og Caroline Møller. Den her gang var det Harder, som med det samme søger i dybden og prøver at finde Svava, som vi også bare må sige havde et fantastisk efterår. Jeg var virkelig savnet mod Island. Hun blev skadet i kampen mod Tyskland efter få minutter og var savnet i de to kampe, Svava. Det må man sige. Ja, hun er altså en vigtig spiller for André Iglert, så det synes jeg allerede, man kan se efter få minutter. Kort hjørnesparks variant. Kyl med indlægget. Og der er Jasmin Pall. Men lad os lige gøre det færdigt med den danske målvogtergruppe. Det er altså en urutineret flok landsholdsmæssigt. Alberte Wingum fra HB Køge, og så Amanda Brunholt fra FC Nordsjælland, og så altså Maja Bay her, der lige i vinter er skiftet fra FC Thy Thisted Q og til svensk fodbold til Växjö. Ja, og det er jo også fordi, at Line Christensen, den klar første valg på posten, hun er skadet til Katrine Larsen, som var med til VM. Hun skulle vende en del tid for at finde en ny klub, og det er jo derfor, hun heller ikke er med. Men nu har hun altså fundet en klub i den australske liga, så det er også derfor, vi ser nogle af de her nyere navne. Ser vi også et ganske højt dansk pres her fra kampens indledning, synes jeg, Nilla. Og det synes jeg er fuldstændig på sin plads, fordi at Østrig kan godt fint spille sig ud af pres, som vi også ser i det her tilfælde, men de har lidt nogle, synes jeg, lidt for nonchalant og dumdristige valg til tider i deres opspil, og ja, bare spørge englænderne, hvordan de udnyttede det. Det er også noget af det, som Danmark skal gøre i dag. Jeg tror, der var en offside dernede. Her. Sadrasil, som har scoret mod Danmark både i 2017 og 2022. Her har vi André Jæglert, som selvfølgelig var ked af ikke at komme frem til den OL-kvalifikation, som andre hold afgør i de her dage, men som omvendt også var rigtig glad for at få mulighed for at træne
med sit hold for første gang i efteråret, da han begyndte efter VM. Det var bare kamp, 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 kamp. Ja, altså, jeg tror som landstræner, især en landstræner, der har været vant til at være klubtræner inden, altså, de sætter virkelig pris på sådan nogle samlinger som det her. Vangsgaard på tværs til Harder. Kommer lige en østrigsk fod imellem. Men det er jo det her med kamp af kamp, men de her træninger og de her principper, du gerne vil have ind på et hold, som også er et helt nyt hold for ham, selvom han har haft mange af de her kampe. Jamen, han kan have god tid med det. Han kan også have nogle individuelle samtaler. Det er så lidt et helt andet tempo, når man er afsted på sådan en nærmest træningslejr, som klubhold egentlig bare er vant til i hverdagen. Og det er jo noget af det, som jeg tror, ærligt talt, han har ventet på, og derfor også, de kun har vant at spille én kamp i den her termin. Og det hele handler om for Danmark her i 2024, det er jo at kvalificere sig til EM-slutrunden i Schweiz næste år. En EM-kvalifikation, der bliver afviklet i samme format som Nations League, der bliver trukket lod på tirsdag, her hvor vi lige ser den østrigske træner Irene Fuhrmann. Hun er i samme pulje som Danmark. De ligger i seedningslag nummer 2 i Liga A. De kan altså ikke trække hinanden i kvalifikationen, de her to hold. Det er spændende at se, hvem der kommer op af hatten. Vi mangler kun at få sat navn på det sidste hold i playoff-kampene. Det bliver nok Sverige, der tager den sidste plads i lag 3. Og så kommer altså en spændende lodtrækning på mandag. Undskyld, tirsdag. Ja, hvor det bliver til målspark. Det lignede et hjørnspark, synes jeg. Ja, det synes jeg godt nok også, selvom vi ikke sidder på stadion i Himmer Bay. Og så synes jeg, at det er tydeligt at se her fra vores pladser, at det var en dansk fod, der rørte den sidst. Så vi lige et glimt af Isabella Obesio og også den danske målvogter Maja Bay. To af de spillere, som har skiftet klub i vinter. Hvis man tager de spillere, som har været aktuelle omkring landsholdet i efteråret, så er man oppe på 9 spillere på det danske landshold, som har valgt at skifte klub i vintertransfervinduet. Det er mange, Pernille. Det er rigtig mange. Det er altså ekstraordinært mange, vil jeg også sige. Men der er jo, altså, der er nogle af dem, der har været tvunget nærmest. Nu snakker vi om Katrine Kyl, der er lejet ud fra Arsenal til Everton. Det er jo rigtig godt, synes jeg, for landsholdet, fordi hun får fuld spilletid. Og det er noget, som er vigtigt for hende også i hendes alder. Også det status, hun har på landsholdet, hvor hun spiller kamp efter kamp. Og så er der jo Isabella Obes her, der kommer godt imellem. Altså, hun har jo taget, lad os kalde det et spændende skifte, fordi hun var fast spiller i Rosengård i svenske Malmø Klub. Lige præcis. Og nu tager hun til USA, en stor klub, Portland Thorns, hvor hun ikke er starter med det samme. Så det er jo også lidt, hun får jo også en større rolle på landsholdet efter, især Simone Boy holder den her graviditetspause. Er det så godt eller skidt? Det kommer vi jo til at se i forhold til, hvor meget spilletid hun får. Så ja, mange, mange transfers. Ja, jeg har mange spørgsmålstegn med mange af de danske spillere. Lad os håbe, vi får nogle af dem at se her, hvor Plejdrup. Vi skal forholde sig til bolde. Der er lige relativt mange bolde på banen, ja. Men Plejdrup i sin første store nærkamp. Spillet, jeg glæder mig meget til at se. Spillet også fint for U23-landsholdet i efteråret. Ja, det er jo ikke uvant for hende at spille på den her venstre bak heller. Det er jo heller ikke, fordi Danmark har masser af spillere med venstre ben nede bagfra veje, der er desværre stadig er skadet efter den her lægskade, hun fik mod Tyskland. Og derfor er det vigtigt at have en type som Plejdrup, der kan spille med venstre ben nede for forsvaret. Det giver bare altså en fordel at kunne gøre det. Det savnede man også i de sidste to kampe i efteråret, vi hele tiden skal referere til dem. Her Pernille Harder, godt at se hende tilbage. Det er jo skadet umiddelbart efter, hun havde scoret et hat-trick i Wales i Nations League. Og Harder endte faktisk med at være ude i over 2 måneder, før hun kom tilbage. Det giver sådan lidt corona-vibes, det her med kampe, hvor man kan høre spillerne snakke. Det er ikke, fordi jeg savner corona-kampe, men jeg synes alligevel, det er lidt interessant nogle gange at følge de her kampe, hvor man kan høre, hvad det er egentlig, spillerne vil, hvad træneren råber ind til dem. Der er bestemt adgang til den her kamp. Vi har også set på billederne fra den tribune, som vi filmer kampen fra, at der er enkelte danske fans, enten turister eller folk, der måske har bosat sig på solkysten. Dem er der også bare taget en lille ferie sydpå for også at se en lille landskamp. Det ja, ser meget lækkert ud. Ja. Hold lidt igen! Hold lidt igen! Giv dig en gas på den næste! Ja!
Så er det først her, at danskerne kommer i pres. Jeg starter med de her tre på linje op med Vangskov ude til venstre, har der i midten, og så Caroline Møller til højre. Så er det som om, de gerne vil få spillet ud på siderne, og så der, som du selv siger, Lininger, går op i pres og vinde bolden ude på siderne. Fint fra Harder. Ud til Frederikke Thøgersen, som er en af de allerbedste danskere i efterårets Nations League. Virkelig en evig trussel over på højre kanten. Harder. Vangsgaard. Pakket godt ind der med fire østrigere. Fortsætter med det her høje pres. Danmark giver ikke Østrig muligheder for at spille centralt. Se nærmest alle spillere ind og lukke af. Der kommer presset, så bliver vi nødt til at spille tilbage. Du tager det! Ja, fint skåret op her fra Katrine Kyl. Så lykkes de så fint med det. Og det er noget af det, de kan. Men jeg synes lige præcis efterfølgende, at de har svært ved at gøre det færdigt, østrigerne. Det her tekniske niveau, der måske ikke er højt nok til på alle spillerne, til at de kan være så dominerende med bolden. Men det er det, de prøver på. Det er også det, vi så ved EM senest. Caroline Møller på højre kanten. Kyl, der prøvede at lave gennembrudet. Ballisager rydder op. Plejdrup. Nej, fornuftigt. Bare spændende tilbage om. Og start forfra. Ja, for Plejdrup synes jeg egentlig, hun har startet rigtig fint herude i venstre side. Skidbold lav base. Ja, det er en rigtig skidbold, og så er der altså en halv friløber til Østrig, og en afslutning og en scoring. 1-0 Østrig. Barbara Dunst, der hamrer den ind her efter 10 minutter. Men en stor, stor fejl i det danske forsvar. Første gang, der kommer en afslutning på mål. Jeg synes egentlig, Danmark har været sådan marginalt bedst her. De første 10 minutter har også fået holdt spillet op, men Østrig altså de første til at score. Superrutinerede Barbara Dunst fra Eintracht Frankfurt. Fast spiller hos dem. Så prøv at se her, nu fik vi ikke fejlen fra Obase. Hvad er det, der sker? Jamen, hun prøver at spille Ballisær på tværs, men jeg mistager fuldstændig sin aflevering. Også godt lavet af Dunst, for holder farten, kommer forbi Ballisær, og som også bare siger, det er en fin afslutning, Maja Bay, der ikke gør særlig meget, og alligevel, det ved jeg så ikke, det er så det korte hjørne der. Kunne måske godt være kommet lidt ud til den der. Ja, det godt, men med fejlen ligger selvfølgelig hos Obase. Det er tidligt, selvfølgelig, at lave en så graverende fejl, og det handler bare om, at de andre løfter hende op, og hun selv prøver at glemme den. Der er stadigvæk 80 minutter tilbage af den her kamp, og det er jo noget af det, som man lærer af som ung, urutineret spiller. Det er vigtigt, hun gør det, fordi hun bliver altså en vigtig spiller for Danmark i kvalifikationen. Ja, det gør hun. Det er hende, det står for. Jeg står med i forsvaret, så er det selvfølgelig en rigtig ærgerlig fejl at lave, men hellere i en testkamp end i en kvalkamp, trods alt. Ja, så skal vi også huske på, at der er altså flere spillere hos Danmark også. Altså Ballisær og Obase, lad os bare tage midterforsvaret. De har jo ikke spillet kamp i rigtig lang tid. Ja, Obase trods alt lidt Champions League i december, men stadigvæk. Stadigvæk. Det er jo ikke spillere, der er i topform rent kampmæssigt, når man spiller den amerikanske liga. Samme gælder jo faktisk også Maja Bay i målet, som jo spiller i Sverige, hvor turneringen heller ikke er begyndt endnu. Ligesom i USA, ligesom i Norge i øvrigt. Nu er der så ikke nogen spillere fra den norske liga. Ja, og derfor vil man nok også se noget individuel forskel hos de danske spillere i forhold til, altså, hvem der har ramt topformen. Purtscheller her til Schichtl. Schichtl med indlægget, og der bagerst stor mulighed i to omgange. Afslutninger begge gange fra Nicole Billa. Danskerne får blokeret, men problemer også over i den danske venstre side, hvor østrigerne nemt får sig spillet igennem. Ja, det er som om lige danskerne lige skal finde sig selv efter den her 1-0-scoring til Østrig. Og østrigerne, der også har fået lidt mere selvtillid, begynder de også at lave fejl. Men det er vel der, hvor
nu her, hvor Østrig har egentlig været allerbedst. De har ikke været nærheden af danskernes mål før 1-0-scoringen. Og hvis nogen sidder og undrer sig over stadion, så er det jo altså et træningscenter. Det er Marbella Football Center, der bliver brugt af alle mulige hold. Mange nordiske hold her i vintermånederne. Det her er en af opvisningsbanerne. Kyl. Nu får de ikke bolden fra, før de laver frispark. Katrine Kyl, som har fået fint med spilletid for Everton efter skiftet. Hun fik jo kun, var det 11 eller 12 minutter i Women's Super League for Arsenal i efteråret, så lidt pokalfodbold også. Vigtigt for Danmark, hun er i kampform. Så kan man jo sige, at det lyder som lidt det lange lys med en slutrunde næste sommer, i sommeren 25, men det er ikke så langt et lys, fordi puljen bliver afgjort midt i juli. Allerede der ved vi, om Danmark kvalificerer sig direkte til EM, eller om de skal igennem playoff-kampe i efteråret, så det er altså en kort, intens kvalifikation, der begynder i april og slutter 3 måneder senere. Ja, og hvis jeg må komme med en kommentar. Det må du. Kring det. Det tror jeg har tid til. Så vil jeg sige, at jeg synes faktisk, det er håbløst af UEFA, at man lægger kampene på så kort en periode. Lad os lige se det her først. Ja, mulighed for Danmark i hvert fald, hvis ikke de kunne få tingene til at fungere. Svava var fri. Der kommer så Plejdrup. Svava stadigvæk. Men ja, der er jo snakket rigtig meget om det her komprimerede program, der er kommet også i kvindefodbold, hvor man ser flere af de her alvorlige skader, især de her korsbåndsskader. Og så vælger UEFA, kunne hjælpe mig med at sætte så mange kampe på så kort tid, og så har man det efterår, hvor man kunne have puttet nogle kampe ind, hvor man ikke gør det. Og det synes jeg bare er, ja, jeg synes faktisk, det er dybt kritisabelt. Ja, hvis Danmark bliver nummer 1 eller 2 i deres pulje, så ser de frem til et helt år uden betydende kampe. Ja. Der kan selvfølgelig være playoff-kampe i efteråret, det skal vi huske. Men der er stadigvæk mange måneder til både playoff-kampe og nogle kampe her i kvalifikationen. Men nu har de valgt det sådan her, men jeg er bestemt ikke enig i, at det er det bedste for spillerne. Dansk hjørnespark ved Svava. Han kommer først på den. Sidst Danmark mødte Østrig. Der var Østrig også foran. Endte med en dansk 2-1-sejr kort før EM-slutrunden i 2022. Det var der, hvor Kyl havde en helt fantastisk aflevering til Harder, som så scorede på den. Sejrsmålet efter at... Det var udligningsmålet, altså Junge. Sofie Junge på hovedstød efter et hjørne. Så prøv at se her, hvor Danmark kommer først på den Harder op. Det er måske forstyrret lidt af Plejdrup. Jeg synes, Danmarks spil er blevet lidt mere rodet, efter at Østrig er kommet foran. Der har ikke været særlig mange af de her vellykkede opspil. Hold, der jo som altid domineres af spillere fra den tyske Bundesliga. 9 af de 11 startende spillere i Bundesligaen. Blandt andet altså også målscorer Dunst, som fra sin midtbaneposition faktisk er ganske målfarlig. 4 scoringer i Bundesligaen i den her sæson for Dunst. Det er jo en af de her mere velkendte eksportvarer for Østrig. Det er fodboldspillere til både herre og damer, ja. Bundesligaen. Og danskere, jamen, Plejdrup her, ser vi. Det er som om eksportvaren går fra Danmark til Italien. Der er nemlig kommet rigtig mange danske spillere til den italienske liga. Ja. Tøjersen også. Faktisk kun 2 i den danske opstilling, men når man ser på de mulige, også på bænken, så er der rigtig mange i den italienske liga, som er blevet meget populære. Til gengæld, en der var populær, Bundesligaen, det er kun Pernille Harder. Vi har der på landsholdet, der er andre danske spillere i Bundesligaen. Og
Women's Super League i England. Det er kun Everton og så Bristol, som kan komme ind. Ja, og det er jo sådan lidt, hvordan skal man vurdere det? Fordi selvom den italienske liga er på vej frem, så synes jeg jo stadigvæk, den er noget under den engelske og Bundesliga. Så på den måde kan man måske også se lidt negativt på det. Der er flere danskere, der kommer væk fra den engelske og den tyske. I pausen kigger vi jo et nærmere på nogle af de spillere, som er samlet i Everton i England, som er ved en stor danskerklub. Godt tænke mig, at Danmark begyndte at få noget til at hænge sammen offensivt, ja, så man kunne skabe nogle chancer. Men også presspillet nu, hvor jeg synes, østrigerne de klarer sig meget bedre. Jeg synes også, de fylder lidt mere op med nogle ekstra spillere i deres opbygningsspil. Og det har Danmark ikke været gode nok til at svare på. Også lidt de her tekniske fejl nu. Vinder det Harder den heldigvis. Ja, det er godt lavet af Harder. Skal bare ind i feltet der, Harder, i første omgang tilbage til Svava. Så må hun den lange vej udenom. Ej, det er godt træk her fra Svava. Stadigvæk Svava. Ej, det bliver en rigtig lang vej. Ej, hun kommer til at tage det her. Ja, det bliver også for meget, synes jeg, fordi de første ting, hun gør, er sådan set rigtig godt. Så skal hun bare sende den ind i feltet. Der var nemlig rigtig mange danske spillere, der havde fundet en fin position. Og Svava, der selvfølgelig heller ikke er vant til at starte ind i Real Madrid, og heller ikke på den her venstre kant, så det må også være sådan en ting, hun lige skal vende sig til, altså både sådan det kampmæssige, men også positionsmæssige. Jeg ved også godt, der er nogle rygter om, at hun godt kunne finde på at skifte klub, altså en spiller i, er hun 22? Bedste alder, 23 er hun. 23, altså det er også en spiller, skal spille hele tiden. Ja, det skal hun nemlig. Et Real Madrid-hold, som skuffede voldsomt i Champions League. Fik de et point i deres gruppespil. Vi har også en anden Real Madrid-dansker inde i Caroline Møller. Ja, som jeg nævnte, jeg glæder mig rigtig meget til at se, men det er ikke meget. Man har set til hende her de første 20 minutter. Det er også meget. Hun spiller mere for Real Madrid. Ja, det gør hun. Hun er blevet fast starter. Både som den her offensive midtbanespiller, men også som angriber. Ja, fint pres her fra Rangsgaard. Så skal de blive ved her. Harder. Ja, de skal flytte holdet oppe her. I stedet for bare at afvente, altså så får man ikke rigtig noget ud af presset. Jeg kunne godt tænke mig, at de gør det færdigt og går op i pres, i stedet for at Sadra Sine får lov til at lægge den her lange bold, og så får de et frispark. Frispark af, jeg tror det var Ballisager, der var helt deroppe over for Laura Feiersinger. Skal hun ud. Maja Bay får også råbt godt. Obes her. Ja, hun skal altså lige have selvtilliden tilbage efter den her store fejl, der kostede 1-0-målet. Fint udspil for hende. Ja, og så i de her situationer kan jeg godt tænke mig, at Danmark fik få noget tempo på her. Det kunne Kylik meget gerne gøre, i stedet for at man så spiller bagud. Møller ud til Tøgersen. Fint af Tøgersen. Til gengæld ikke så godt indlæg. Ja, men der var noget af det. Man kan sagtens starte det her direkte spil tidligere fra dansk side, hvor man får overspillet østrigerne. Men her kommer man frem til noget af det, man gerne vil. Indlægget mangler selvfølgelig i den grad kvalitet. Ja, midtvejspunktet i første halvleg altid en mulighed for at få sendt spillere til opvarmning. Så det er lidt Sofie Lundgaard. Også en mulig debutant i dag. 6 udskiftninger på hvert hold er tilladt i dag, har man fået aftalt. Caroline Møller, der bare bliver afvist her af Virginia Kirchberger, der spiller sin landskamp nummer 100 for Østrig i dag. Kirchberger, som det dobbelt målscorer. Og det er jo altid dejligt, at vi dobbelt målscorer, men når man så taber 7-2 mod England i fredags, kan det godt være, at man ikke sådan er helt vildt jublende over det. Det er ikke en, man fejrer ekstra, vil jeg sige, efter kampen. Men det var trods alt, hvad var det på 2 hjørnespark? Hvad var det? 2 hjørnespark, hun kom højst til. Det er også en af hendes helt store styrker. Rene Fuhrmann her
samtidig advarsel til, ja, hvem var det, der fik den? Jeg tror, det var Plejedrup. Var det Plejedrup, der fik den advarsel? Tak, prøv at se her. Ja, den der koster altså et gult kort til Plejedrup i sin første landskamp. Ja, det er tyndt, synes jeg, fordi hun falder meget nemt derude. Og det er Barbara Dunst. Der er fejl her fra Svaberg. Plads til Sistel. Indlæg. Fint af Tøresen. Vangs går langt ned og henten. Det er faktisk en god tur af Vangsgaard. Det er rigtig godt af Vangsgaard. Vi har Tøresen inde på midten. Vangsgaard skyder selv. Retur til Harder. Nej! Det er en kæmpe mulighed, synes jeg. Ja, det er det. Det er det i den grad. Rigtig gode ting af Vangsgaard. Det er noget af det, vi også har set i Nations League-kampene. Jeg husker en run, hun også havde i Cardiff mod Wales, hvor hun får bolden. Det er gennemgod styrke. Ja, altså det der med, at hun kan holde på bolden, men også har den her fart til at føre bolden frem. Hun har en enkelt på midten i Tøresen, der har fortsat løbet. Jamen, jeg synes, det er helt okay. Det er helt rigtigt at skyde, Hun skyder, men den... Og returen chance er vel også ganske stor, er den ikke det? Åh, men der har der lidt svært. Ja, den hopper selvfølgelig lige inden hun skal afslutte, men med Harders kvalitet, der skal hun altså minimum ramme omkring målet. Og ikke lave et field goal. Over på bane 4, det der. Ja. Ja, 25 minutter. Hvor og jeg første synes, danske chance fik vi her til Vangsgaard, må vi sige. Men også en rodet kamp indtil videre for Danmark. Det danske indlæg. Og så kommer returbolden. De er ikke helt holdt nede i første omgang, og så i anden. Ja, udmærket afslutning fra Karoline Møller, som vel lige snitter overlæggeren, gør den ikke? Ja, det er også en spiller, som har et fantastisk skud fra distancen, Karoline Møller. Prøv at se frisparket her fra Svaberg, ligger glimrende, hættes væk. Og så Karoline Møller. Jeg tror måske lige, hun vil få viftet den over der, eller hvad? Snitter lige overlæggeren. Snitter overlæggeren og rører lige en østrig på vejen. Dansk hjørnespark for første gang fra højre angrebsside. Og det ligger egentlig også ganske fint. Harder ved bagerste stolpe og problemer for Jasmin Pall. Gode danske minutter, rent chancemæssigt. Ja, og fint hjørnespark også her, hvor de rammer forreste områder lige for forlænget. Tæt på, ja, var det Svava eller Harder ved bagerste stolpe? Jeg tror, det er Harder. Harder, ja. Ja. Nyt hjørne fra Svava. Det er egentlig også ganske fint. Fint nok, Danmark har fået presset spillet helt op. Chancerne begynder også at komme. Tøresen, landskamp nummer 70 i dag. Det skal vi lige nævne her, hvor hun tager indkastene i højre side. Ramt her af Plejedrup op i det her område. De gerne vil finde Harder, men også godt forsvarsspil, hvor jeg bare sige her fra østrigerne. Ja, godt lavet af Sistel. Ja, gode ting. De spiller altså fint med selvtid, synes jeg nu, i angrebet østrigerne. Det er dem, der har haft
kontrol over det, det meste efter deres 1-0-scoring. Der var lige de her par danske muligheder. En god bold, det her. Kan Fejersinger trods alt ikke få fat i. Hårdt pres fra Sadrasil. Danskerne spiller sig ud af det. Ballisager. Ja, det synes jeg, det er noget af det, som de måske burde dyrke mere. Danskerne så også den her kamp, som Østrig spillede mod England, hvor Englands midtstopper, når man sådan får skiftet side, tog selv initiativ, altså de her midtstopper med bolden, og egentlig bare førte den frem. Den måde, der kan man altså godt spille forbi det her østrigske pres. Der er noget af det, som Ballisager lige forsøgt med, men jeg synes ikke, hun havde rigtig muligheder for at spille sig af med bolden efterfølgende. Det er noget af det, som moderne midtstopper skal kunne også ud over forsvar. Ej, det er fint. Det er robret her fra Harder. Undskyld, Kyl af det. Svabe. Det er det der. Og hvem andre end Svabe kunne finde på at skyde derudfra med venstrebenet, og det var ganske kvalificeret. Så at Jasmin Palle var en smule ude. Ja, det er også noget af det, vi har set under André Egler. Så Svabe, hun er jo egentlig venstre kant, men mange gange, de her kantspillere, især Svabe, de går jo ind mod midten for lige præcis at fremprovokere sådan nogle fejl her for modstanderen. På den måde vinde bolden lidt højere op på banen. Egentlig et okay forsøg, når man tænker på, ja, hvor langt ude det var. Helt bestemt. Vangsgaard. Og skal hun ind i fældet, Vangsgaard. Ja. Det har hun taklet, Karoline Møller. Holdtab. Genpres synes jeg ikke har været godt nok fra Danmark. Nej, det synes jeg ikke. Og de er jo egentlig nok spillere i forhold til de østtyske spillere, men det bliver så lidt for passivt, i stedet for bare at gå all in på at vinde bolden højt op på banen. Så får de altså lov til at spille sig ud i første omgang. Måske noget her i stedet. Det er en løs mulighed, og det kan godt blive farligt det her. Harder, kan hun nå den? Stadigvæk Harder. Østrigerne helt på hælene, men der er ikke så mange danskere. Der, Karoline Møller. Og så når de alligevel tilbage og får forstyrret så meget, at det ikke bliver til noget. Ja, men det her, det er altså også en stor chance til Karoline Møller. Det kan godt være, at den var stor til Harder, men den her, den er næsten lige så stor, måske endda større. Kyl her med bolden til Harder, det er en rigtig fin aflevering. Og så lidt for langt træk fra Harder. Ja, men holder sig ind i. Holder overblikket her, Harder. Og så ligger den ja, der. Ja, så falder hun jo faktisk. Ja, hun falder selv, ja. Uden at blive forstyrret. For den ligger fint til hende. Nu begynder chancerne altså at komme til Danmark. Nu skal der eksekveres på den. Det må være næste strip. Ja, fordi så er østrigerne jo heller ikke bedre, hvis de spiller sig ud af pres. Jamen, så formår de jo også at lave fejl længere op på banen. Og det er jo det, som Danmark tæt på har været tæt på at udnytte. Men skal ikke give dem alt for meget plads. Jeg kan kæmpe frispark her, synes jeg. Nej, det bliver ikke dømt. Purtscheller i stedet for. Stadigvæk Purtscheller. Og så østrigsk hjørnespark. En skiftel her, der. Skiftel er i. Som er taget tilbage til den østrigske liga efter 10 år i Werder Bremen. Ej, der bliver gået hårdt til den her fra Svava. Ja, nu skal de passe på. En bestemt spiller derinde. Ja, Kirchberger scorede altså på 2 hovedstød efter hjørnet mod de stærke englænder, og de har helt sikkert siddet og set video på det. Ja, det har de, og det jeg så i hvert fald, det er, at de gerne vil ramme det her forreste område, hvor hun kommer løbende ind. Altså omkring den forreste stolpe, og så der, hvor det lille felt starter. Det er der, hun gerne vil hen. Kirchberger. Det vælger så en kort variant i første omgang, også i anden. Ja, det var så overhovedet ikke det, vi havde forventet. Ferena Hanschau, venstrebakken her med afslutningen.
Vi kan vente, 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 vente! Kasbo. Dejlig energisk. Hun scorer med 4 mål i Nations League. Ja, hendes endelige gennembrud på landsholdet fik hun. Fik hun i efteråret og er blevet en klar starter på den her 9'er position. Og ja, også fordi hun kan de her forskellige ting, og især den her med, hun også har farten og er god til at lave de her dybdeløb. Det er jo noget af det, der er så vigtigt for André Egler, til også at det ikke bliver en alt for stationær 9'er. Bangsgaard, som er eneste dansker tilbage i Champions League. Nej, ikke helt rigtigt. Nej, eneste danske landsholdsspiller. Nej, det er heller ikke helt rigtigt. Nu tager jeg fejl. Nu er jeg en lille kvistar. En ung spiller på 18 år på bænken, der spiller i Sverige. Hun skal spille. Det er rigtigt. Vi har lige Johanna von Stalzer, der også spiller for DK Häcken. Det er rigtigt. Eneste dansker i startopstillingen, der er tilbage i Champions League. Så fik du ret. Men ja, og de skal jo møde hinanden. Ja. I kvartfinalen. Häcken mod PSG. Harder. Meget alene. Stadigvæk Harder. Svava. Da hun altså lavet godt løb, synes jeg. Præcis. Kyl. Jeg synes faktisk, der er nogle gode åbninger. Den her bold kommer måske lidt for sent. Ja, men den er stadigvæk inde i feltet. Det er Bangsgaard i afslutningen. Ja, det er faktisk rigtig, rigtig godt lavet af Bangsgaard. Jeg synes, det er super angribearbejde af hende. Fantastisk angribearbejde, fordi hun laver faktisk løbet. Måske når vi har set det nu. Jeg tror ikke, jeg tør stole på de her spanske producer nok, fordi jeg synes, de cutter det måske lidt for grum. Hun laver faktisk et rigtig godt løb, hvor hun skal have bolden i første omgang. Men får hun så, ja, det blev lige for kortet som ventet. Fint vendt rundt, og hvor langt er den fra? Ja, det er lidt svært at se, men uanset hvad, det her med at få front mod mål. Hun har 2 østrigere bag sig, det er altså godt, næsten perfekt at angribe arbejde. Jeg synes, der begynder at ligge et dansk mål i luften. Mulighederne har været der. Østrig, relativt sjældne gæster. I det danske felt. Masser af plads til Caroline Møller. Plads nok Thøresen. Ja, det glimrer af Thøresen. Og der er en Vangsgaard. Skulle måske bare have afsluttet. Har der lå bagved. Hvem kommer så her? Det går Kyl. Venstrebenet fra Katrine Kyl på pal. Jeg tror faktisk, hun gør det med Vilje Vangsgaard, fordi hun kan se, at der kommer en dansk spiller bagved hende. Hvis I ser den her. Ja, det kan jeg. Ja, det er for meget at bede om. Afslutningen fra Katrine Kyl. Også en god chance. Ja, bestemt. Jeg synes virkelig, chancerne har været der, som efterhånden har sagt et par gange, men det har de altså. Nu skal vi snart have årets første mål fra kvindelandsholdet. Ça va. Seere, som måske er kommet hjem fra arbejde på sådan en helt almindelig onsdag, altså Danmark bagud allerede efter 10 minutter. Barbara Dunst udnyttede en dansk opspilsfejl her i årets første kamp for de danske fodboldkvinder. Det her det er altså også spændende at se hvor højt Maja Bay hun står. Hold da op, ja. Det er altså ikke tit, vi ser det her, og det overrasker mig ikke, fordi det er jo noget af det, hun er rigtig god til tidligere markspiller. Det er helt sikkert også noget, de har arbejdet med i de her 9 dage, hvor de har trænet. De gerne vil have keeperne til at være lidt højere. Men det er jo dristigt, kan man sige. Det skal godt nok være sikker som keeper med fødderne. Men kan det lykkes, at det er jo en ekstra dimension, der er mulig at lægge til spillet? Ja, det er jo noget, jeg tror, vi kommer til at se mere og mere, både i kvindefodbold og herrefodbold. Vi ser det jo. Vi har jo set det de seneste år, men altså, at det bliver endnu mere ultimativt, tror jeg faktisk. Det bliver sådan en af de nye ting.
taktiske greb, som trænerne har. Lidt håndboldagtigt, at man kan spille med kun markspillere i angrebet. Præcis. Apropos håndbold, så er det jo her på kanalen senere i aften, faktisk lige efter den her kamp, at vi byder på Champions League håndbold fra det fynske GOG mod Wisla Płock. Det glæder vi os også rigtig meget til. Det er en stor kamp. Herrenes Champions League, det er altså her på kanalen lige efter fodboldkampen. Igen her en situation, hvor jeg synes egentlig, det som Ballisager gør i første omgang er rigtig fint. Det her med igen at tage initiativ med bolden og føre den frem, men så bliver det sådan en aflevering i blinde, som ikke fører til noget. Og det synes jeg alligevel, der har været for mange af de her episoder, hvor Danmark ja, måske ikke har en idé med, sådan, hvem er det lige, jeg skal spille, når jeg kommer lidt tættere på Østrigernes mål. Det handler måske også noget om, at der er selvfølgelig også nogle nye spillere, der lige skal spille sig ind. Og også de her relationer, som heller ikke, stadigvæk ikke helt sidder i skabet. Det er godt vundet, det her. Og afslutningen med nærmeste stolpe, den er faktisk heller ikke helt dum. Ja, den får hun altså fumlet ud til. Ja, det gør hun, ja. Den skulle hun nok have holdt. Men fin nok afslutning ellers. Ja, Caroline Møller, tror jeg, Caroline Møller, ja. Jeg synes, her, hvor Danmark har været farlig, er meget kommet ud fra højre siden. Tøresen og Møller her. Det her er en af de bedste aktioner for Caroline Møller. Ja, det er også en måde på, hvordan man kan komme ind i kampen. Caroline Møller, der ikke har været særlig dominerende med det her med, måske man lige kan få en afslutning, en okay afslutning, så fører til hjørnespark, kan give lidt selvtillid. Masser af danske hjørnespark. Jeg tæller det til nummer 5, det her. Pal kommer ud. Jeg synes faktisk, det danske pres er ret tungt i øjeblikket. Ja, det er det. Det er det. De har fået mere styr på selve spillet med bolden. Jeg synes også, presset, det høje pres, har været bedre. Der er jo muligheder her. Jeg kan godt tænke mig sådan, at de spiller med færre berøringer. Altså ja. Det her med Kyl, nu mister hun den også. Den også. Ja, og det er ikke kun Kyl. Altså, jeg synes jo generelt, at det er også mere direkte. Ja, mere direkte, men også bare hurtigere og færre berøringer, fordi det er det, der også gør, at de østrigske spillere kan blive sat. Det er noget af det, som England var enormt dygtig til. Få berøringer, og så finder man en ny position, og så spiller man så hurtigt forbi de her østrigere. Det er lidt sådan en børnesygdom nogle gange, jeg synes, nogle af de danske spillere har. Ja, det er jo også anden berøring, aflevering. Nu er man lidt tættere på målet her. Har der da ikke fik fat i afleveringen fra Vangsgaard? Her ser vi igen Maja Bay lige trække op, ja, og blive en spilmulighed. Men hun er jo lige pludselig venstre ikke venstre bakken, men venstre midtstopper. Ja. Svava, kæmpe frispark til Svava. Det er Sistel, der holder fast, og det bliver også en advarsel til Katarina Sistel fra den gibraltariske dommer. Tag en advarsel. Så se en god dansk afslutning her. Svava. Spørgsmålet var, om det var direkte på frisparket, der var afslutningen. Det ville være våde. Ja, den lå i hvert fald lidt for tæt på mål så. Jeg tror, hun rammer den forkert. Svava. Det er ikke helt nemt. Jeg synes faktisk, det er okay keeperarbejde, det her, men hun har også solen i øjnene, og skal lige forholde sig fint. Altså, ganske urutineret keeper på landsholdsbanen i hvert fald. Ja, det er jo ikke et problem, vi har, når vi er på de danske træningsbaner. Det der med solen i øjnene. Nej, det er det ikke.
Ja, det har hun ikke styr på, den her balise. Nej, det har hun ikke. Der bliver plads til østrigerne. De har altså også folk på midten. Ja, så dårlig første berøring her. Ja, men det lever altså det stadigvæk. I første omgang var det en mulighed til Purtscheller og siden til Billa. Men det danske forsvar med ind imellem lidt mærkelige beslutninger. Her er Vangsgaard. Forsøgt at finde Karoline Møller. Det har ikke været helt vellykket. Nej, det har det ikke. Det har det ikke, og det synes jeg også, vi har snakket om i løbet af den første halvleg, godt lavet igen her, det Sadra Sil. Hun har været rigtig god. Hun er god. Nej, det var ikke Sadra Sil. Det var hvis mig, der stod forkert. Men nej, altså hvis vi sådan skal... Hun har været god. Jamen, det har hun også. Det var bare ikke Sadra Sil, der lavede den her tunnel på en dansker. Men nej, det har godt nok været meget rodet, synes jeg, for danskerne. Altså også nogle okay perioder, især i starten af kampen. Jeg synes også... Der har været nogle minutter her, også i slutningen af første halvleg, hvor de har skabt noget, men sådan en dominerende indsats, som jeg havde håbet på en eller anden måde også regnet med, det har det bestemt ikke været. Og ja, jeg lyst til at foran, det ved jeg ikke, om jeg er ufortjent, eller om det er fortjent, men de har været dygtige at få en mål. Det har det i hvert fald, og så fik de jo altså også foræret en stor mulighed her, måske en mere Purtscheller. Der har været meget på bolden. Stadigvæk lille Purtscheller. En af de unge talenter fra Østrig, 20 år gammel, lige kommet til Bundesligaen i sommer. Purtscheller. Stadigvæk. Hende og får vel et frispark. Sadra Sil her. Spørgsmålet er, hvor meget tillægstid vi har fået. Det kan ikke være så meget, tænker jeg. Max et minut. Kom der, meldingen. Sidste mulighed i første halvleg bliver sandsynligvis østrisk. Så danskerne lige være vågne her til allersidst. Nej, høj linje, de har dernede, danskerne. Kommer ind i feltet der. Der er lidt problemer, men så kommer Maja Bay ud og får sikret sig bolden, og dermed ikke mere i første halvleg, eller hvad? Det er en dansker, der skal have lidt behandling. Eller to faktisk, der sidder hovederne sammen. Ja, det er der. Ja. Men de ser ud til at være klar igen, Vangsgaard og Ballisager. Og sidste fløjt fra Jason Barcelo, 1-0 til Østrig ved pausen. Husk her i pausen også at gå ind på vores app, DR Nyheder, eller på dr.dk/sporten og læs historien om Pernille Harder, der er tilbage efter sin skade, og hvordan hun arbejder med at kunne spille længst muligt og samtidig også nyde de kampe, hun får. Det er god læsning. Tag den i pausen. Samtidig med, I også bliver hængende her, for vi skal selvfølgelig ikke snyde jer for masser af godt indhold i pausen heller her på DR2 og DRTV. Vi skal et smut ned til Sara Fisker i Spanien, som står klar til at underholde os frem til en forhåbentlig spændende anden halvleg. Jeg skal i hvert fald gøre mit bedste, Lindiger. Her i pausen, der skal vi først en tur til England, hvor der er opstået en koloni af danskere. Det er i klubben Everton, at der lige nu er 6 landsholdsaktuelle danskere i truppen, og de mange timer både på og uden for banen, det er i den grad noget, der bidrager positivt til det danske landshold. Jeg hedder Rikke Marie Madsen, og jeg spiller for Everton. Jeg hedder Katrine Kyl, og jeg spiller for Everton. Jeg hedder Karen Holmgaard, og jeg hedder Sara Holmgaard, og jeg spiller i Everton, og det gør jeg også. Ej, det var måske dårligt. Ja, i den Liverpool-baserede fodboldklub Everton er der i den grad tale om en danskerkoloni. Girls, let's see if we can come up in a higher pressure, okay? For uden Madsen, Kyl, Holmgaard og Holmgaard er også Caroline Olesen og Katrine Veje en del af klubben. Og en stor grund til, at Everton spejler efter danskere, skal findes ved cheftræner Brian Sørensen. Endnu en dansker. Ikke fordi det sådan var min målsæt på nogen måder, men det er måske endt lidt sådan grundet også den situation, som klubben har været i, siden jeg egentlig kom ind, at vi har virkelig skulle spare sådan budgetmæssigt. Altså vi har gået nærmest halvdelen ned i budget, end det de brugte, før jeg kom ind. Så har jeg simpelthen bare været tvunget til at skulle hente spillere ind. Jeg
jeg ved, at kunne gå ind og levere et stykke arbejde for os og for klubben altså med det samme. Og der kender jeg jo de danske spillere godt via al min tid i Danmark selvfølgelig, men også fuldt det danske landshold. Så selvfølgelig, fordi de også har de rette profiler, og de er mega gode fodboldspillere. Sarah og Karen Holmgaard skiftede til Everton i 2022, kort tid efter at Brian Sørensen var tiltrådt som træner. Og de ser da også den 43-årige nordjyde som den primære årsag til, at kolonien vokser. Jamen det er da helt klart, fordi at vi har en dansk træner. Vi havde nogle gode år med Brian i Hjørring, og han har altid kendt os. Så ja, jeg ved ikke lige helt, hvorfor det blev os, men det kan være, at han godt kan lide os. Katrine Kyhl er den seneste tilknytning til klubben. Efter en svær tid i Arsenal så hun det som en oplagt mulighed at blive genforenet med sin gamle træner på en lejeaftale. Det var et kæmpe plus, at jeg kendte Brian og mange af pigerne herovre. Og det passede egentlig mig virkelig godt at spille sammen med dem, fordi jeg er også virkelig dygtig. Brian var jo ham, der fik mig ind i seniorfodbold, gav mig min seniordebut i FC Nordsjælland, rykkede mig op i en relativt tidlig alder og fik lov til at spille en masse og nogle vigtige kampe som pokalfinalen osv. De hårde timer på træningsbanen og intensiteten i den engelske liga, hvor der for Evertons vedkommende kæmpes om at overleve i den bedste række, kan trække tænder ud på enhver fodboldspiller. Men når man er en solid danskergruppe, er det også muligt at få lidt aflast hos hinanden. Jamen nu er Kæ og Rikke Marie jo først lige kommet herover, så de har kun været her i 3-4 uger. Men indtil videre har vi da lavet aftensmad et par gange. Og så har vi jo, så er der været håndbold. Karen og Sara, de har jo simpelthen været så gode ved mig her i starten. De passer mig, jeg ved ikke hvad. Så det er jo så hyggeligt, og det er det, der gør, at man falder hurtigt til på et hold. Jeg synes, vi er gode til at lave nogle sociale ting sammen og lige ud og få en kaffe eller lave noget mad. Og det er rart, man har veninder og ikke bare holdkammerater. Vi havde pizzaaften hjemme hos os. Det smagte meget godt. Selvfølgelig mega hyggeligt. Vi hygger os. Det er jo bare hyggeligt. Det har helt sikkert været med til at gøre mit skift meget nemmere, fordi det har jo føltes meget trygt helt fra start af, fordi at jeg kender så mange af de andre piger i forvejen. Det med at lave de der ting uden for banen gør også, at man kender hinanden endnu bedre, når man så står i de svære og hårde perioder på banen, som man jo oplever. Så hvis man dribler over, så kommer man til next man. Men selvom hyggen er til at kærkommen, er de danske spillere også bevidste om, at de ikke skal blive en lille dansk klike. Jeg sagde også til de andre englænderne her, da jeg kom, var jeg sådan, undskyld, en dansker mere. Og så Kæ kom jo efter mig også, så vi var sådan, ej, vi ved godt, det er mange. Jeg tror lidt, at de griner af det og siger for sjov, at vi skal sgu ikke have flere danskere, fordi så kan vores landstræner lige så godt være som træner. I starten tænkte jeg faktisk også, at vi er for mange. Jeg kan godt lide den der blanding af forskellige kulturer. Det er jo svært. Altså, man er jo ikke en klikke, men jeg tager også mig selv i at komme op til frokost og så kigge rundt, hvor sidder der nogle danskere, og så prøve at sætte mig et andet sted. Men det er jo svært. Vi er over det hele jo. Den blomstrende danske koloni Everton slår fra tid til anden også sine folder på det danske landshold. Måske en løs mulighed til Katrine Veje, og så en dansk udligning. Og selvom Brian Sørensen ikke ser det som sin primære opgave at bidrage til dem i rødt og hvidt, glæder det ham, at det også har en afledt effekt på landstræner André Jæglerts mandskab. Fodbold det er jo mange ting, men en af de vigtigste ting, det er relationer, og det får de forhåbentlig her. Nu har vi døjet lidt meget med, at de sådan på skift ret ud med forskellige skader, ikke? Og det er 7-13, det håber på, at det vil være over, sådan at, ja, at vi kan begynde at skabe nogle af de relationer. Det er også det, jeg snakker med André om, at han i hvert fald ser vigtigheden i, at vi tænker måske lidt ens sådan fodboldmæssigt, og der kan være nogle ting, som er nemmere at lave nogle paralleller over til landsholdet. Og så især, hvis de så også på positionerne altså får nogle fælles relationer, som man kan tage videre med. Så jo, det tænker jeg ikke, det er en ulempe i hvert fald. Når vi er på landsholdet, så mødes vi jo bare en gang imellem. Man får ikke det der samme flow. Selvfølgelig, når man har været sammen mange år, så kender man jo hinanden godt. Men når man er sammen sådan rent klubmæssigt, så spiller du sammen hver dag. Og det gør jo bare, at man lærer hinanden bedre at kende, og at man så får det flow, der jeg snakker om. Altså, man ved lige, om skyder jeg den der ned, så kommer Kæ, eller det ved man bare. Det sidder bare oppe i nethinden. Det er da klart, at når vi træner sammen hver dag, så gør det, at vores relation
forhåbentlig bliver rigtig stærk. Og hvis man kan bruge det, det kan vi både bruge til kampe her i Everton, og forhåbentlig også på landsholdet. For jeg tror meget, at fodbold handler også om at opbygge relationer med dem, man spiller omkring og med. Fordi hvis man kender hinanden ude for banen, så smitter det også af på banen, og hvis man træner sammen hver dag, så kender man mange af hinandens mønstre. Det der med, at man er flere spillere sammen i klubben, hvor man træner sammen hver evig eneste dag, så lærer man også hinanden bedre at kende på banen, og det kan vi føre med ind til det landsholdsmæssige og kampene og træningen, og det tror jeg virkelig er en fordel og noget, vi kan bringe med videre. Men er 6 spillere og 1 træner så nok for Everton, eller er døren fortsat åben for nye danskere? Helt klart. Jamen ja, helt klart. Alle er velkommen i Everton. Og så har jeg fået selskab af dig, Emma Færge, her på sidelinjen. Du spiller ikke i dag, fordi du er blevet lidt overbelastet. Men du skiftede jo til den italienske topklub Fiorentina i sommer. Og jeg tænker, du er den eneste dansker på holdkortet. Kunne man godt gå hen og blive lidt misundelig på sådan en danskerkoloni, som Everton er gået hen og blevet? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Altså, i og med, at jeg var den eneste dansker i klubben, så har det også skidt mig en hel del uden for banen. Ja, så jeg har bare, siden jeg rykkede dertil, har udviklet mig utrolig meget, både på banen, men også uden for banen. Så jeg synes egentlig kun, det har været en fed oplevelse indtil videre. Så det kan måske også godt blive lidt sådan en sovepude, hvis man kommer ud til en klub, hvor der er mange danskere i forvejen, så kommer man måske ikke lige så meget ud af sin skal på en måde. Ja, altså sådan, det har i hvert fald givet mig meget, at ja, som tryghedsmenneske, så kommer man lidt mere ud af sin skal i og med, at man skal ud og finde nogen, man ikke bare føler sig tryg i med det samme. Som ja, hvis der havde været en dansker, så havde man jo nok hurtigt søgt over til hende. Og du har spillet hele din karriere indtil det her skifte i den danske liga. Altså, hvor stor en omvæltning har det været for dig at skulle flytte til Italien som dengang 22-årig? Jamen, det har været en kæmpestor omvæltning, men en virkelig fed rejse indtil videre. Har spillet en masse og blevet udfordret en masse på banen. Det er nogle dygtige spillere, der er dernede. Hvordan er det så også sådan uden for banen? Jeg ved ikke, har du lært dig at tale italiensk? Jeg øver mig stadig på det. Jeg har fundet mig en lille gruppe også i nogle svensker og en enkelt islænding, så vi snakker en del sammen. Og så håber jeg, at det italienske vil også komme hen ad vejen. Jeg går i hvert fald til noget undervisning, så det går nemt nok på banen, men det uden for banen, det kan godt være lidt sværere. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Så må det også være rart at være samlet her med det danske landshold. Du er jo et af de nyere ansigter i truppen, og ved den her samling, der er der jo kommet rigtig mange nye med. Hvordan har det været sådan at være en del af den her lidt nyere generation, der kommer op på landsholdet? Jeg synes faktisk, det har været utroligt fedt. Der er mange ombudet lige pludselig. Selvfølgelig er der nogle erfarne spillere, der lige pludselig er væk. Men det gør også, at der er nogle andre, der skal til at træde lidt i karakter. Og der er mulighed for os unge til at vise os lidt frem. Så jeg synes egentlig, ja, det er fedt og også en fed mulighed. Tusind tak, fordi du lige kom forbi og havde tid til at sludre lidt med mig. Det var så lidt. Jeg kan lige tage din mikrofon og lægge den meget elegant hernede. Fordi så skal det nemlig til at handle om en af dem, som er kommet direkte ind på landsholdet og har fået meget ansvar, nemlig 21-årige Isabella Ubase. Allerede i efteråret, der startede hun faktisk ind i 4 Nations League-kampe. Så det er jo ikke så tit, at folk de kommer op på landet, eller så kommer næsten direkte ind i en startposition. Så jeg var mega taknemmelig for, at jeg kunne få den mulighed. Jeg er sikker på, at det er sådan, man udvikler sig mest, hvis man bare bliver kastet ind i det på den måde. Ubase her, det er bare stærkt. En til en situationerne. Rigtig, rigtig god kamp, det må man bare sige. Jeg synes, hun har en enorm ro på bolden og en super spilfordeler, når hun ligger der i midten og kommer ind med en masse mod og lyst til at bare lære. Det er ikke nogen hemmelighed. Jeg har altid kigget meget på Valisær også selv. Det er ikke bare på landsholdet endnu. Så at spille med hende, det er også bare super fedt. Men man lærer bare rigtig meget af hende, og hun altså, snakker til en hele tiden og giver gode råd. Så det er helt klart også en stor hjælp. Vi kører! Kan du mærke, der sådan er på en eller anden måde en lille generationsskifte i gang, især i forsvaret? Ja, altså lige pludselig er jeg blevet meget gammel. Men ja, og det er jo det, der sker en gang imellem. Men det er super dygtige spillere, der kommer op. Stine er en leder på sitt sätt och det tycker jag hon ska vara. Sen vill jag också att Isabella ska ta mer plats. Alltså frispark till Ubase där.
Så det finns fler spelare som jag vill ska växa, så att vi inte bara har två, tre spelare som ska leda laget, utan vi vill att varje spelare ska ta sitt ansvar för att landslaget ska prestera bra på varje träning och på varje match. Det betyder ju också att jag ska prøve at steppe lidt mere op, måske tage lidt mere ansvar, end jeg før har gjort, hvor som sagt, når man er ny og kommer op, så kan man jo lære meget af de andre og kan lægge sig lidt i baggrunden og observere lidt den første tid. Nu er det måske mig, der skal til at tage lidt mere ansvar. Ja, hun lavede desværre en grum fejl her i første halvleg, Isabella Ubase, som kostede et mål bagud 1-0 her ved pausen. Johanna Rasmussen, assistenttræner for landsholdet. Men I har banket på. På det sidste, hvad har I talt om i omklædningsrummet? Ja, som du siger, lidt en skidt start, men vi prøver at justere nogle ting. Vi vil gerne have vores sekser lidt mere i spil i opbygningsspillet, i stedet for vores tier, så vi prøver at finde nogle rum bag ved deres tre forreste eller fire forreste. Og så skal der nok komme nogle mål i anden halvleg? Ja, jeg synes, vi er kommet deroppe af, så jeg regner med, at vi får puttet en ind. Der var jo en debutant i første, altså der startede inden, Caroline Plejedrup. Hun har også gjort det rigtig fint. Kommer der andre debutanter på banen i anden halvleg? Ja, det må vi se. Det bliver spændende. Det ved jeg ikke endnu. Tak skal du have. Ja, her så vi altså det mål, som var det eneste i første halvleg i et par omgange. Isabella Obases fejl, og så altså scoringen ved Barbara Dunst. Nu har vi hørt, hvad Johanna Rasmussen, den danske assisterende træner, siger. Hvad tolker du ud af det? Er de okay tilfredse egentlig? Nej, altså nu hørte vi jo ikke så rigtig meget om, hvad hun egentlig mente om første halvleg, men nu tog hun lige sådan en meget taktisk ting der med en sekser, der skal ned og tage imod bolden i stedet for tierne. Jamen, jeg tror, det er fordi, de i starten har forsøgt at spille ned fra Obase og Stine Ballisær op på Pernille Harder og Caroline Møller. Det har østrigerne egentlig været gode til at dæmme op for, fordi de har været så gode i deres pres. I stedet for at satse for meget på de her lange bolde, jamen så vil de spille lidt nu kortere ind, kunne jeg forestille mig, til Kyl og til Hasbo, og så på den måde bygge spillet op. I stedet for de lange afleveringer, så er det de korte afleveringer. Så må vi se, hvordan det kommer til at gå i her i anden halvleg. En halvleg, som Danmark indleder rent mandskabsmæssigt, præcis som man indledte kampen. Ingen udskiftninger i pausen, men med en stor trup og seks mulige udskiftninger, skal vi nok få set flere spillere i løbet af halvlejen, selvom Johanna Rasmussen ikke lige ville løfte sløret for den del af det. Men, ja, kan du til Sara Fisker for at prøve i hvert fald? Ja, bestemt. Ja, altså stadigvæk mulige debutanter derude, som også Sara Fisker fik spurgt om. Johanna Forstalsa og Sofie Lundgaard, Cornelia Kramer, og så øvrigt også Alberte Winkum i målet. Det er måske mere usikkert, om hun kommer ind, men der er bestemt debutantmuligheder i anden halvleg. Også, men også fint nok, at de lader det her hold spille videre. Ja, og så er spørgsmålet også, om André Jæglert tænker på det. Altså, jeg tror, det har været vigtigt for ham at se de her spillere ind til træning, og ja, så kigge frem mod et kvalifikationskamp med de spillere, som han ved, han kommer til at regne med. Så jeg regner det med, at Tanne Trusgaard for eksempel kommer ind her i anden halvleg, og så er det jo spørgsmålet om, hvad det er for nogle andre spillere, han gerne vil se. Han har udtalt, at han har været meget imponeret over 18-årige Johanna Forstalsa til træning. Jeg kan godt forestille mig, vi måske får at se. Men ellers er det, jeg tror jeg, mest af alt de spillere, som han regner med, skal være en del af landsholdet her i løbet af foråret. Får vi altså se, om det danske hold kan udnytte, både skabe, ligesom i første halvleg, men også udnytte chancerne. Skal jo også huske, at nogle af de her spillere selvfølgelig er med i truppen, fordi der stadigvæk er en hel del skader hos danskerne. Der er jo alle de her spillere, som er stoppet af forskellige grunde siden efteråret. Men så er der altså også skader stadigvæk hos en række danske spillere. Caroline Olesen og Nadia Nadim var jo udtaget til den her træningslejr. Man måtte begge melde fra til en skade. Sofie Junge, Katrine Veje, ja. Line Christensen, Holmgaard. Der er nogle stykker, som godt kan komme ind og kigge omkring holdet, når de bliver klar, når kvalifikationen begynder i april. Begyndelsen af april faktisk, det er lige efter påske. Ja, så er der også det her med, nu kan jeg ikke huske, om du nævnte Simone Bøje. Jo. Men det er simpelthen et, altså selvom Stine Ballis og Base også er gode spillere, men så synes jeg også bare, at vi har set i Nations League, at hvor meget det nu betyder med sin rutine og kvaliteter som fodboldspiller. Så det er også noget af det,
som jeg er spændt på at se. Men det er heldigvis ikke et skadesafbud fra Simone Høje. Nej, det er det ikke. Det skal vi igen huske at sige. Ja. Det er lykkelige omstændigheder min graviditet. Og stor tillykke herfra. Helt bestemt. Dejlig nyhed. Og også huske at sige, at hun har udtalt, at hun er, altså, går efter at komme tilbage. Ja, det er målet. Så hun skal sidde derhjemme og kunne svinge for, at Danmark kvalificerer sig til EM. Så forhåbentlig kan hun være med. Det tror jeg bestemt også, hun, i Schweiz. Hun krydser fingre for. Ja. Det er jeg stensikker på. Dunst. Fint brudt herfra. Frederikke Thøgersen. Står det tidlige indlæg her mod Vangsgaard, og så får den serveret til Harder, så har vi udligningen. Nej! Kæmpe redning fra Jasmin Pall. Kampens suverænt største chance til Danmark. Og hvordan kan Harder misse den? Det er altså en urutineret keeper i landsholdssammenhæng i Pall. Hun har stået i Bundesligaen, så usineret er hun heller ikke. Men en mulighed. Ja, nu får vi ikke lov til at se den her i stedet for Harders reaktion, og jeg tror sådan set, hun er enig med dig, fordi jeg tror ikke, hun er tilfreds på nogen måde i forhold til den afslutning, hun leverer. Igen må jeg rose Vangsgaard, der har overblikket til at spille Harder. Jørgen Sparke til forreste stolpe. Ballisager. De holder den godt i spil der, danskerne. Fin kombination. Ja. En kæmpe mulighed til Pernille Harder. Ja, og som kommer efter et fint pres fra især Thøgersen, der starter det. Spiller Vangsgaard der, og så ved hun altså, hun har Harder bagved sig. Det er rigtig fint, og hun får endda taget en første berøring, der er god. Ja, men vi må så også rose. Altså, ja, Jasmin Pall, det er altså virkelig, virkelig god redning. Det er det. Det men igen, Danmark burde have scoret i den her kamp. Minimum et mål. Må vi sige. Det positive er, at jeg synes faktisk, de startede rigtig fint her i anden halvleg i de her 5 minutter. Det har jo, der har jo egentlig bare været Danmark på det hele. Både i spillet med bolden, men også i det her presspil, og også den største chance indtil videre. Skår. Hasbo. Jeg kan godt tænke mig her i de her situationer, Caroline Møller, i stedet for at afvente, bare gå op i presset. Der er nemlig ikke nogen østrigere bag ved hende. Så man får stoppet de her mulige østrigske omstillinger. Altså, der er nogle spillere nogle gange på det danske hold, som afventer lidt for meget af det her pres. Det er altså der er muligheder mod sådan et hold for som Østrig. Og så ser vi noget af det, som de gerne vil, Johanne Rasmussen her. Det her, ja, er det perfekte eksempel. Her kommer eksempel. Så afleveringen til Thøgersen. Indlægget her. Harder, og så er udligningen en kendsgerning. Helt fortjent, må vi også sige, efter en meget overbevisende dansk start i anden halvleg. Det er, hvad, 1,5 minut siden hun brændte en lige så stor chance. Den her gang sidder den der flat fra Pernille Harder. Sætter rekord hver gang hun scorer. Vi fejrer lige jubilæum, Manila. Ja. Landskampmål nummer 75, ja, for Pernille Harder. Det er åbenbart et lettelsesmil herfra fra Harder, efter hun har brændt 2 store chancer. Så kom det altså på det tredje forsøg. Det kommer igen, som jeg sagde, efter det, som Danmark virkelig gerne vil, altså ramme de her centrale midtbanespillere. Så kommer bolden op. Også rigtig godt spillet. Jeg kan ikke lige se, om det er Caroline Møller, der gør det, og så indlægget ligger jo lige præcis, hvor det skal. Harder, der tager sig bagerste stolpe, Banks går ind i midten, og det, er jo, altså, det her det er jo fodboldens ABC. Ja, det var også noget, der fungerede i efteråret, da før Harder blev skadet, det her fra højre siden og ind. Og så kunne vi se, hun var meget glad, og det tror jeg ikke, mindst skyldes, den afbrænder før. Så skulle den altså ind. Og landskampmål nummer 75, det er et vildt antal. Kom op, og ud af de 75 har hun nu scoret 5 mod Østrig. Lige så højre. Lige så højre. Bare hold dem. Lige så højre. Søger højre. Vælg i spil. Der er ingen grund
til at ændre på noget efter den her scoring, synes jeg, fordi danskerne har styr på det også offensivt. Nej, de skal lige præcis bruge det her mål til at blive endnu mere dominerende. Forsøger at gøre de samme ting, som de har gjort de første 7-8 minutter. Jeg har godt tænkt mig at se hele opspillet ned fra Ballisær, som ramte Hasbro, som så spillede ud i siden. Og så tror jeg, det var Møller, der ramte Tøgersen i mellemrummet. Ja, det var rigtig godt spillet op. Det var virkelig, virkelig fint opspil. Stærkt mål. Sidste aflevering fra Vangsgaard også helt, som det skulle være. Ja, Vangsgaard igen. Det bare, ja. Nej, Vangsgaard, der jo spiller i Paris Saint-Germain. Det er ikke altid det er fra start, og det er ikke altid som angriber. Hun får så lov til at spille på nogle forskellige positioner, også ude på siderne, men altså, hun har jo også enormt stor konkurrence i Paris Saint-Germain. Gattuso, der også er kommet tilbage, den her franske superstjerne. Men på den baggrund jo egentlig fint, hun får så meget, som hun så selv gør på banen. Ja, og det er jo lige, men det er jo præcis balancegangen, hvor mange spillere kan du have på det danske landshold, som skal være startspillere, som får spilletid, men bare ikke 90 minutter kontinuerligt. Det kan blive et problem, hvis det bliver for mange af de typer, især dem, der er enormt vigtige for André Eglert. Og det er jo derfor, jeg har snakket meget om Katrine Kühl, at det er enormt vigtigt, hun får i det mindste 90 minutter kontinuerligt, at har at gøre det. Det var fantastisk, synes også. Bangsgaard gjorde det. Ja, ja. Pas på. Tæt på at miste den. Det er jo altid nogle bekymringer, som en landstræner har. Det er jo ikke noget, han kan styre. Der kom et nyt tal på tavlen for Danmark. Jeg synes godt nok, de lænede sig op af det i første halvleg, og så gennem et mønsterangreb. Fordi nej, resultatet betyder ikke noget, men det gør det jo alligevel. Det betyder ikke noget pointmæssigt. De gider ikke tabe til Østrig. Hurtigt taget indkast her til Caroline Møller. Kommer ikke forbi. Sara Puntigam. Så er blevet skiftet ind i pausen. Ja, rutineret spiller ind. Her har vi så en ny mulighed for en bold fra Tøgersen. Den ender helt over hos Plejdrup. Ja, jeg kan sige, at Billa også er. Nej, hun der startede, undskyld. Hun startede inden, ja. Det er kun Puntigam, som umiddelbart er ny, det jeg lige kunne se. Tengo yo aquí, que es la lateral izquierda. Vale. Ja, først berøring her fra Tøgersen bliver dårlig, derfor ender hun så med at lave det her frispark. Det her er det til gengæld rigtig fint af Tøgersen. Danmark rigtig meget på bolden her i anden halvleg. Til Kühl. Varmes op til en dansk trippeludskiftning uden for kameravinklen. Sande Troelsgaard, Sofie Bredegaard og Johanna Forstalser på vej på banen. Her. Ny afslutningsmulighed for Harder.
Og jeg kunne nemlig godt tænke mig at se en forstarrelser. Kyl. Med den selvtid, hun har fået fra Champions League. Indlægget her fra Caroline Møller. Det var ikke nogen dum idé. Lige en etage for højt. Men ja, Troels Gaard, som vi havde forventet, og Sofie Bredegaard, som også fik minutter i Nations League også i de sidste kampe. Det er heller ikke noget overraskende der. Villa på spil over for OB's. Og derfor spillede de sig fornemt igen med østrigerne. Den skal der ryddes op på, den der. Det bliver der ikke. Mulighed for afslutning fra Fejersinger måske. Og hvad her? Ingenting til gengæld en østrigs scoring. Nej, der er kæmpe frispark på OB's. Nej, det bliver også kaldt. Er kaldt et frispark lige præcis. Lidt for sent. Ja. Men ukoncentreret forsvarsarbejde. Ja, det starter ikke afvist nok, synes jeg. Nej, det starter ude i venstre side, hvor jeg tror, at Sofie Svabe bliver sat. Og se her, frisparket på OB's. Ja, det læser hun fuldstændig OB's. Ja. Selvom vi sidder 3.000 km væk fra Marbella, så er den da rimelig tydelig at se. Og så får vi altså de danske indskiftninger. Ud med Katrine Kyl og ind med Sofie Bredegaard. Eller hvad? Det er Møller, det er Plejdrup og... Ja, så var det Kyl, tror jeg også. Kyl, ja, lige præcis. Og altså ind med Sofie Bredegaard, her er Sanne Troelsgaard. Jeg siger det hver gang, hvor mange hun har spillet. Nu er det landskamp nummer 185 for Sanne Troelsgaard. Ja, men så stille og roligt, Katrine S. Pedersen. Ja. Der er stadig lang vej, men... Lidt over 200, ja. Så det er vist 210, tror jeg, det er. Og så må vi jo sige, at hun også er 100% Troelsgaard mod Østrig. Har også spillet samtlige. Nu 6 kampe mod Østrig, som Danmark har spillet. Men lad os dvæle lidt ved Forstalser, som kom ind. Vi skal også lige have Marie Høbinger ind for østrigerne. Ja, altså Johanna Forstalser, som virkelig har taget Beko Hækken med Storm, hvor hun har spillet i Champions League få minutter i starten af den kampagne, men der var så nogle skader, der gjorde, hun så fik chance fra start, og hun er imponeret så meget, at hun er blevet fast spiller. Hun har så gjort det godt, også nu her i samlingen til træningerne, derfor får hun så chancen, at når I Forstalser er, forestiller mig, at hun går ind ved siden af Troelsgaard ind på den... på den centrale midtbane. Lad os lige se, hvordan det lige bliver, fordi Bredegaard kommer jo også ind og spiller ude på den her Caroline Møller-plads, hvor hun gerne vil gå ind i banen. Der lægger hun sig i hvert fald med det samme. Nu var det jo også Plejdrup, der gik ud. Så jeg tænker, at Troelsgaard spiller dernede. Ja, men nu går hun faktisk ind som en... Ja, nu må lige se, hvad det her det bliver til, men måske spiller hun faktisk som en midtstopper, Troelsgaard. Ja, det nævnte André Eklertsjø ved trupudtagelsen, at det kunne han sagtens se hende som. Jamen, det er faktisk også det, vi ser nu, kan jeg se. Hun går ind ved siden af Badisær. Der er hun, Troelsgaard, så er der så base ude på venstre bak. Og så er det så, de tre, der skal stå for opspillet og Forstalser og Hasbo, der er de to centrale midtbanespillere. Der er hun på bolden, Forstalser. Høbinger er kommet ind på midtbanen fra Schassing, og så op i angrebet er det Eileen Campbell, der er kommet ind i stedet for Nicole Biller hos østrigerne. Ja, hun har prøvet meget, Sofie Svabe, i den her kamp, men til videre er det jo ikke alt, der er lykkedes. Lykkedes mest i starten? Ja. Rene Fuhrmann, den østrigske træner, som lidt spøjst aldrig har været klubtræner. Da hun stoppede sin spillerkarriere, gik hun direkte ind og blev ungdomstræner i forbundet og har været der siden. 16 år. Så ser fint spillet ud her af Østrig. Så det her, de mangler kvalitet, synes jeg, hvor de tit mister boldene. Eller spiller bagud. Eller laver en fejl. Jeg synes faktisk, den var over sidelinjen, den her. Ja,
med deres Anne Troelsgaard som midtstopper. Altså, ja, nu ser vi også nu, det. Nu er jo, ved jeg ikke, om hun har hun spillet bak. Det har hun vel også. Det tror jeg bestemt, hun har på et tidspunkt. Altså. Så det er jo egentlig keeper, hun ikke har spillet på det her landshold indtil videre. Det er ganske enkelt imponerende. Så mange forskellige. Det er så fleksibel, hun er. Se, forstalser her. Det er fantastiske altså, første berøringer. Det er sådan første aktion på landsholdet. Ja. Altså bare 18 år. Jo. Udtaget, da hun var et smut hjemme på Færøerne på besøg. I en lille kamppause, og så er det altså landshold for forstalser her. God bold op til Harder. Kommer med ryggen til. Og der kommer ikke noget løb. Kommer i hvert fald for sent. Ja, hun er startet fantastisk for Stahlsa i den her kamp. Jeg er slet ikke bange for at gå ned og byde sig til og tørre at lave en masse ting centralt på banen. God bold til Bredegaard fra Tøgersen og dansk hjørnespark. Ja, måske ganske enkelt bare har været dominerende for Danmark. Måske ikke. Det, man måske kan kritisere dem på, at man kunne ønske mere, det er, at de skabte endnu større chancer i forhold til den dominans, som de har haft. Det men det her har jo været totalt dominant efter pausen. Fuldstændig. Så Østrig, der slet ikke har været i nærheden af noget, og kan ikke rigtig spille sig ud af det danske, altså høje danske pres. Så det har været. Jeg ved ikke, om man har talt med store svenske gloser nede i omklædningsrummet, men det har i hvert fald virket. Er det noget bedre? Det er simpelthen offside. De fik simpelthen offside på det der, på verdens mindste hjørnespark. Ja. Ja. Det er bare ikke godt nok. Nej. Det er det ikke. Puntigam, der vist også har overtaget indførbindet med det samme. Ja. Da hun er kommet ind. Sådan nogle rutinerede spillere. Eller i USA nu. Puntigam, ja. Houston Dash. Fantastisk navn til en klub. Nej, jeg tror det var Puntigam. Det er også et godt navn, men Houston Dash. Han er jo den spiller, der har spillet flest landskampe for Østrig. Puntigam. Nummer 142 i dag. Det bliver sådan lidt for direkte nogle gange, de her bolde. Har der prøvet at finde. Og det er langt skoet på siden. Bedre genpres også på danskerne her i anden halvleg. Meget bedre. Ej, det er en god bold, og der ved hun ikke helt, hvad hun skal gøre. Maja Bay, men står der alligevel, og der er også offside. Udmærket bold ud op mod Marie Høbinger. Ja, det var ikke verdens største offside, vil jeg sige. Der bliver de altså fanget dernede. Troelsgaard og Ballis her. Og igen fint her fra Stolzer. Ja, det her med Troelsgaard i midterforsvaret, som du sagde, Higlats, der også snakkede om. Ja, han nævnte det uopfordret, da han udtog sit hold her for et par uger siden til træningslejren og kampen her. Og det har jo selvfølgelig noget at gøre med, at Luna Gebitz, hun er stoppet på landsholdet Bøje. Nu har vi nævnt det flere gange, hun er også ude på grund af en graviditet, så der mangler jo også noget. Ja, der mangler noget for det første. Rikke Sevike, der er stoppet desværre på grund af hjerteproblemer, så der mangler jo også noget rutine dernede. Ganske enkelt bare. Ej, der er mange muligheder for danskerne her. Bredegaard. Wow, hvad skal hun næsten gøre? Der afslutter hun så og får et hjørnespark. Men der var så mange muligheder. Også til Harder, også til Vangsgaard. Men jeg er bare for at gøre Troelsgaard færdig, så derfor giver det jo måske fin mening at prøve hende af her.
ikke offside her på Bredegård. Husk, hun afsluttede første gang. Nej, jeg tror faktisk, hun kiggede over mod Svabe. Hun blev lidt i tvivl. Der var nemlig måske lidt for mange muligheder. Kom i tvivl der af Bredegård. Jeg synes sådan, når man kommer tæt, så tæt på mål, og med Bredegårds sparketeknik, så skal man ikke være i tvivl om, hvad man skal. Bredegård indlægget, og der kommer hun skævt ud. Pal i første omgang. De skal til at udnytte de her situationer. Danmark. Så jeg vil lige Hanschau, tror jeg, det er, ja, det er så. Der de fik en mavepuster, men... Ej, det er virkelig mange muligheder, der er for at komme til gode afslutninger, synes jeg, i øjeblikket. Og lige en lille vandpause. Det har jo været de her lige små 20 grader i dag i Marbella. Faldet lidt her hen under aftenen, selvfølgelig. Tak med, at solen går ned, men ikke helt danske forhold, værmæssigt, må vi sige. Ja, der sker her med Hanschau. Nå, for maven. Nej, det er den. Bolden i maven der. Nå, det er det. Der. Nej, det er der. Hun er klar igen. Rutineret bak. Ferreira Hanschau. Her Campbell, der også lige var nede at ligge. Som også er kommet ind i løbet af... Ja, hun afløste Villa. Ja, som også er sådan en spiller, som er kommet lidt ud af det blå på det østiske hold, er blevet fast starter i angrebet. Hun har slået Villa af og været... Skruet nogle mål også i Nations League har været vigtigt for den. Eileen Campbell med, som navnet antyder, britiske rødder, nordirsk mor og østrisk far. På 20 minutter har Danmark til at... Det synes jeg godt, vi kan tillade os at sige, for afgjort den her kamp. Fordi det er Danmark, der har overtaget spil og chancemæssigt. Husk altså efter fodbold, håndbold her på kanalen, så var vi hængende. Det er umiddelbart efter simpelthen GOG mod Wisla Płocz i Champions League hos mændene. Direkte fra Odense. Ja, det er det. Der er noget at løbe på for Harder. Som lige må kigge op, hvad der er af muligheder. Stadigvæk Harder. Ej, det er en god træk, hun får lavet der, Harder. Og så en kæmpe mulighed til Vangsgaard. Får slet ikke ramt på den. Ligger måske også en lille bitte smule bag ved hende. Men Danmark skal have mere ud af de her chancer. Skal de. Altså, så kan man kigge måske lidt kritisk på Harder. Men der skal Vangsgaard jo også vurdere, at hun ikke skal afslutte første gang. Altså, ja. De her ting, de er gode. Masser af plads. Den der aflevering skal det ikke bedre for Harder, men der skal hun jo tage en ekstra berøring. Vangsgaard. Helt ude i balance forsøger hun at afslutte der. Nøj, hvor er der muligheder. Ja, men nu må man også... Ja, sæt lidt kritisk på det, fordi vi snakker om det her med, ja, det er godt spil og så videre, de kommer frem til mange chancer, men der er jo ikke flere kampe efter den her, det kan jo godt sætte sig nogle gange, at man ikke afgør de her kampe, og ikke får den her selvtillid ind på holdet, med at score en masse mål. Det tror jeg måske nogle gange, man undervurderer det her med, at man ikke får scoret på de her chancer. Udskiftningstid igen. Vangsgaard får ikke flere muligheder ud med hende og ind med Signe Bruun i stedet for til de sidste 17-18 minutter. Og vi ser også Rikke Marie Madsen står klar i stedet for Svava. Nej, Vangsgaard blandet kamp, men jeg tror heller ikke, hun er 100% tilfreds. Ej, det man kan også godt se det på hendes kropssprog her, især den her sidste chance. Men jeg synes, det
Man kan stadigvæk se, at det er hende, som man satser på i angrebet, fordi hun er så har flere dimensioner i sit spil. Men igen, Signe Bruun får jo en chance her for at ja, sig frem. Jeg synes, det er en god chance, ja, Anita, til Signe Bruun, fordi hun fik den godt nok ikke meget spilletid i efteråret under Nations League-kampene. Så det er nu for Bruun til at vise, at hun skal tættere på Vangsgaard i hierarkiet. Og hvordan gør Bruun det bedste? Det er jo lige præcis det, hun er bedst til. Det er at være den her foksende bokser og score de her mål, vi har hivet efter i anden halvleg. Ja, hun har jo scoret 3 de seneste 5 kampe for Real Madrid. Det har hun Signe Bruun. Så, og her ligger hun inde. Kommer ikke frem til hende i første omgang. Forstår altså. Ja, som du selv siger, det er nemlig en jamen, det er en eksamen, men det kan godt være, at det er en årsprøve allerede i februar. Årsprøve, det havde jeg glemt. Så gamle er vi. Men altså, det her det er en rigtig, rigtig god mulighed for at vise, at hun er til at regne med, når man har brug for en scoring, for en sejr. Som du selv siger, hun har kæmpet sig tilbage og er startet inde på den her angriberposition i Real Madrid. Scoret et vigtigt mål i weekend mod, var det Tenerife i overtiden. Kommer selvfølgelig også med noget selvtillid. Og nu fik vi lidt nævnt Rikke Marie Madsen her, der er kommet ind på den her wingback-position i stedet for Svave. Ja. Advarsel er det første, hun får, Rikke Marie Madsen. Også en halv groft frispark, hun får lavet der. Ja, træningskamp, men det er da tredje advarsel i venskabskampen, så der bliver gået til den. Sidste kvarter. En kamp, som jeg synes skal have en dansk vinder. Så ser jeg Rikke Marie Madsen. Den er lidt skidt, den der. Over for Nationwing, som også er kommet på banen samtidig med Rikke Marie Madsen i øvrigt. Ja, flere af de her normale starter for Østrig, der kommer ind. Nationwing, Buntingham, går en af de faste så ud her. Sabrasil, ja, der forlader banen til fordel for Jennifer Klein. Spiller i den største østrigske kvindeklub, St. Pölten, som også var med i Champions League i år. Lille dansk slutspurt her i det sidste kvarter. Jeg tager den med frem, siger Troels Gård til Obey, så det er jo nogle af de ting, som hun selvfølgelig skal udvikle sig på. Det er jo noget af det, som Simone Bøje er enormt dygtig til, det her med at føre bolden frem og tage de rigtige beslutninger. Det er jo ikke noget, man kan forvente af en ung og rutineret spiller som Obey, men det er jo noget af det, som hun skal tillære sig, især i sådan nogle kampe her. Det er selvfølgelig svært at gøre det, når man har lavet så vigtig en fejl, som har kostet et mål, men det er enormt vigtigt, at de her generelt midtstoppere i moderne fodbold, men også på det danske landshold, tør at gøre det her og bryde kæderne hos modstanderne, for der er nemlig muligheder, men det er det der med modet. Det er noget af det, hun normalt har, og det skal hun selvfølgelig tage med til sig på landsholdet også. Østrigs frispark til Puntigam. Men hvis vi ser bort fra snakken om resultater, så er jo en udmærket test for danskerne. Jeg synes, Østrig har været en fin testmodstander. Fået mulighed for at prøve mange ting af. Ja, fordi hvis man gerne vil
teste både spillet med bolden og presset. Høj pres, lav pres osv. Jamen, så skal man jo heller ikke have for dygtige modstandere at spille imod. Så der synes jeg egentlig, at de har valgt den perfekte modstander i forhold til at prøve de ting af, som de har trænet på, og de grundprincipper, som André Jæglert har taget med sig. Vi er altså også i samme sidningslag til EM-kvalifikationen, som nævnt tidligere, og ligger også næsten side om side på verdensranglisten. Mange af de her lange bolde, de har forsøgt sig med i anden halvleg. Danmark, der også måske har været bedre til at lukke centralt. Forstalsa igen. Ja. Ikke i hvert fald brugt så meget til. Altså, det er en superbold fra Forstalsa ud til... Måske lige lidt for spids, men Rikke-Marie Madsen. Det er jo ikke mange dårlige ting, hun har lavet. Rikke-Marie Madsen kan ikke komme til indlægget. Altså to debutanter i Plejdrup og Forstalsa. Indvarsler nye tider også. På base. Ja, de skal vende hurtigere. Det er Danmark, der skal holde tempoet i den her kamp. Altså fastholde tempoet, fordi... Fin bold ud til Bredegaard, ja. Som har puttet sig meget til, siden hun kom ind, synes jeg, her Bredegaard med afleveringen. Og derind, Signe Bruun. Ja, ikke så langt fra, hun kom til en rigtig afslutning, men bare hold fast i den. Tempo. Lige præcis i de her situationer, der skal hun gøre det. Harder. Hun skal gøre det før, fordi så ender det i stedet med, at de skal spille bagud. Ballisager. Det er altså det danske forsvar, der er med fremme. Og så en dårlig bold ind, og heldigt at Pall taber den ned i hovedet på Kirchberger. Det er det jo nærmest været dansk powerplay her. Det er Ballisager, der er nærmest oppe ved feltet her og slå et indlæg. Dårlig målmandsspil af Pall, selvom hun har gjort det godt generelt i den her kamp. Bredegaard med hjørnesparket. Har man altså Signe Bruun at ramme efter derinde. Med sit gode hovedspil. Baddis er op. Obese også. Troels går. Base prøvede at komme til. Lykkes ikke. Rikke-Marie Madsen. Pasbo. Op mod Signe Bruun. Det får hun faktisk træf på, den der. Ja, det gør hun. Men ikke godt træf. Jeg tror måske, det er, hun bliver lidt overrasket over, den alligevel ender frem til hende. Og Troels går ned i forsvaret igen. Ser den her. Indlægget fra Hasbo. Jeg tror egentlig, hun rammer om skulderen. Svært indlæg. Det er fint, hun kommer frem til den der, Signe Bruun. Jeg synes, Danmark har været rigtig gode. Jeg synes sådan set heller ikke, der er frispark i den her situation. Men når Østrig har spillet op i de her rum her i anden halvleg, der synes jeg, danskerne har været bedre til at, hvad hedder sådan noget, forudse. Ja, forudse. Det er meget nemmere ord at udtale. Ja, altså. Nogle dommer dømmer de her frispark, andre gør ikke. Så. Det er et frispark på Gibraltar. Sådan er det. Ej, han er nu internationalt rutineret herre også, har fået masser af kampe i tidlige runder af Europa League, Conference League, Nations League. Kom ud! Så danskerne lige passe på de her returbolde. De har forlænget den her i to omgange. Jeg synes egentlig, der har... Det er noget af det, som jeg synes, Jæglert og Johanna Rasmus skal kigge på. Jeg synes godt nok, de har været lidt underligt passive på de her indlæg og hjørnespark, og især de her anden bolde efterfølgende.
både i forhold til presse, men også i feltet med de her indlæg. Det kan også godt være igen, altså det her med, at man har rykket så meget rundt i midterforsvaret. Der ikke har de her klare aftaler og relationer, der ikke helt er på plads. Redgaard. Thyresen åbner til højre, som hun så ofte har gjort. Kommer ikke helt ud til hende, desværre. Lo paras, que hay cambio, que están ahí esperando. Venga, venga, no, para que lo sepamos. De kommer ikke frem. Nej, de står bare her. De står her, fordi danskerne ligesom tvinger den til at spille bagud. Det er så tredje gang, de prøver at sætte det her angreb i gang. Jeg tror, de vil gerne ramme Puntigam derinde. Hun bliver altså lukket, og så ender det med de her bolde. Altså, de har lavet mange af de her fejlafleveringer. Udskiftning hos Østrig ud med Dunst. Målscoren til 1-0. Og ind i stedet for med Victoria Pinter. Vi kan også se, at Janni Thomsen står klar som den sidste danske indskifter her, hvor vi lige får målet fra Dunst efter 10 minutter. Barbara Dunst. Altså på måltavlen det samme kom Pernille Harder. Efter 7 minutter i anden halvleg. Nu er der 5 minutter tilbage. Og den ender jo ikke uafgjort. Det er jo Danmark-holdet, der aldrig spiller uafgjort. 37 landskampe i træk, uden at spille uafgjort. Det er altså en voldsom statistik. Ikke siden april 2021 har man spillet uafgjort. Så der skal nok komme et mål. Ja, så er det der med stimer til at få blive brudt og alt det der. Det er der. Selvfølgelig rigtigt. Men det er en meget lang stime, det her. Ja, det må man sige. Og lad os se, om ikke den kan blive brudt. Ej, offside her på Harder. Spørgsmålet var, om der var det. Men det er i hvert fald dømt. Spillede den 1-1 dengang inden. Corona-lukket kamp i Wales i en venskabskamp. Ja, der var så offside. Det må vi give vores ven linjedommeren. Janni Thomsen kommer på banen i stedet for Frederikke Thyresen. Jeg synes igen, Thyresen har været god. Altså, hun har bare sat sig på den her højre bak. Ja, det er jo galt, der er lykkes for Thyresen, men hun er jo altid så opportunistisk i sin spillestil. Har det her tempo både med og uden bold. Det er også blevet bedre defensivt i løbet af efteråret, hvor hun har sat sig på den her plads. Og det er Janni Thomsens plads at vende tilbage for Thyresen, efter hun sad solidt på den. Godt her igen at have Spog. Jeg synes også, at Hasbro har spillet en fornuftig kamp ind på. Ja, bestemt. Centrale midtbane. Problemer, synes jeg, i starten, men okay. Kom rigtig godt tilbage, og efter det har været sådan et bindeled. Ja, men også det her presspil har været vigtigt. Luk venstre. Frispark og advarsel til Janni Thomsen. Det er så to wingbacks, der er kommet ind, og deres første aktion har været gul kort. Det her, ja, Rikke Marie Madsen fik det også ind. Ja, men det her det er jo mere kritisk, fordi det er... Var det Ballesager, der fik den? Det kan da godt være. Ja, nu må vi se. Der mangler en. Pas på. Jeg synes, han venter mod Janni Thomsen. Det synes jeg også. Men så tager det tilbage. Lad os lige se, hvem det er. Nå, det får vi ikke se. Nu skal vi først se, om Marie Høbinger kan gøre noget med. Her har vi den. Lad os prøve at se her. Det er jo begge to, der laver begge to. Så hvem der får advarslen, det er stentakspapir. Ja, det er nok Ballesager, der det er nok Ballesager, ja. Frisparket til sidst. De skal passe på det her. Høbinger.
har et godt højre ben. Den er svær for over. Den er svær for over. Maja, vil du have mig her? Ja, det er super. Men hun vil have ja, den er nemlig svært. Han ser af med venstrebenet. Ja, det bliver Høvinger. Der! Maja Bay med en super redning. Der var det tæt på at gå galt. Hun får den altså forbi muren. Ja, det er jo det, hun ikke troede på, Maja Bay, som vi hørte. Den er så svær for over. Og det er den normalt også, det der med at få den over muren på så kort distance, og så få den til at dykke. Men som du selv sagde, Høvinger, med den gode højre fod. Og det er en super redning. Ja, det er en flot, flot redning fra Maja Bay. Ja, fordi hun ser den sent, Maja Bay. Der ser hun først. Hjørnespark. Østrig, dem har der ikke været mange af. Det er faktisk en rigtig, rigtig god redning. Og så kommer den ind der, det er farligt. Ui, der bliver den lige clearet for danskerne. Østrig, som slet ikke har haft noget mod mål i anden halvleg. Lige ved at tage den her til sidst. Sidste minut. Ej, de har altså ikke særlig mange idéer her i Østrigerne. Nu går Palle altså nærmest op i en Maja Bay-rolle. Ja. Og er med som midtstopper. Og så kommer de her lange bolde. Ja, jeg sidder og håber, du får ret, Lindinger. Til, at, Danmark ikke spiller uafgjort, men så skal vi også til at have bolden op i den anden ende, hvis vi skal have en dansk vinder i hvert fald. Jeg begynder at tvivle på det. Der var en ret lang skadespause, da der var et par østrigere nede efter et hjørnespark, så der er nok lige nogle minutter at gøre med, før vi er helt færdige. Der har også været nogle udskiftninger. Tre styks. Her. Alt i alt. Jeg synes, alt i alt, det har været en interessant test for Danmark. Ikke alt er lykkedes. Ikke alt har været vildspillet, men anden halvleg bedre end første. Ja, det må man sige. Der har været en klar forskel mellem første og anden halvleg, som vi har snakket om i løbet af de første 45 minutter. Danmark, der starter fint. De får skabt nok chancer til at score, men det gør de ikke. Og så udvikler det sig også til at blive en rodet kamp, hvor der ikke er pres eller styr på hverken opspillet eller presset. Stor fejl og koster et mål, som nok også sætter sig på en eller anden måde på hele holdet. Så får de heldigvis snakket om tingene i pausen, og også ros for at justere nogle ting fra trænerstaben. Ja, bestemt. Harder. Måske har mulighed for lige en stoppet der. Ja. Det er godt forsvarsspil også fra Nationwingen. Men i forhold til de chancer, som de skaber Danmark, så synes jeg ikke, det er godt nok i forhold til, de kunne score et mål. Det er jo så det, man også skal tage med sig. Burde have vundet kampen. Ingen tvivl om det. Så igen, altså rent individuelt. Nogle spillere, der måske har vist sig fint frem. Dem, man har forventet sig af. Nogle af dem, altså en Caroline Møller for eksempel, fik chancen igen. Det var ikke meget, vi så det. Hun var med i målet, men nu kommer der ind. Nu kommer der andre typer ind, som får Stalser, som også kan spille sin position, selvom hun spiller på den centrale midtbane. Så der er konkurrence om pladserne. Det er jo godt. Her hvor vi altså mangler 30 sekunder, før vi kan sætte to streger under årets første landskamp for fodboldkvinderne. Ja, så glæder mig så også over, når de her Nations League-kampe går i gang, så de amerikanske spillere også været i gang.
Også de svenske, også de norske. Præcis. Det betyder altså også enormt meget. Det gør det. Og her er det slut. 1-1. Uafgjort for første gang i næsten 3 år for det danske landshold. Hos kvinderne Jeglerts og Furman kan sige tak for kampen. Er der meget at tage med hjem for ham, synes du? Ja, både godt og skidt. Altså, det er jo sådan, det er med sådan nogle landskampe, som vi også snakkede om. Ja, nu får hun en kram her, Isabella Obeis. Ja, hun kostede et mål. Det gør hun, og det er rigtig godt, at en spiller som Sandra Trus går lige gå hen og tager fat i hende og siger, ja, du lavede en fejl, men du spillede dig også op i løbet af opgøret. Jeg synes, der er nogle ting, som man kan være glad for, især i anden halvleg, som lykkes. Han kan ikke være tilfreds med de udfald, det danske landshold har, især i første halvleg, heller ikke den her chancekonvertering, som de har i løbet af kampen. De skulle have scoret flere mål op. Så tror jeg også, at han er blevet positiv overrasket over en forstalser, som kommer ind og gør det rigtig, rigtig fint. Han ved, hvilken spiller han skal stole på. Nogen har han stadigvæk måske nogle spørgsmålstegn ved. Så jeg tror, han tager nogle ting med, som er både gode og dårlige. Som vi kunne se, Sara Fisker jagter danske kommentarer. Lad os lige hurtigt runde. Der er 5 uger til EM-kvalifikationen begynder. Det kan vi slet ikke nå at runde, for nu står Sara Fisker klar med den danske anfører, skråstreg, målscorer, skråstreg meget andet. Vi skal ned til Sara Fisker og Pernille Harder. Ja. Det gør jeg nemlig, og Pernille Harder, hun har meget tøj i munden og vil gerne have noget vand, så det håber vi, at de lige kan komme med til dig. Pernille Harder, 1-1 mod Østrig. I har et hav af chancer. Hvad er det for et udtryk, som du synes, at nu skal du lige have lov til at få en tår vand? Men hvad er det for et udtryk, du synes, I får sat på kampen? Første leg er lidt, ikke det bedste. Heller ikke forfærdeligt, men lidt frem og tilbage. Vi taber bolden og får nogle omstillinger mod os. Vi får ikke rigtig tæt vores pres, men jeg synes, at synes jeg virkelig, at vi får sat vores pres. Som du siger, vi har en del chancer. Jeg har en kæmpe chance også, som jeg skruer på. Dejligt at få en ind efterfølgende, ellers så tror jeg ikke, jeg har gået sove i nat. Men det er sådan, det er. Jeg synes sådan, hvis vi ser bort fra resultatet, så synes jeg, at vi i anden halvleg spiller godt for at skabe nogle gode chancer. Så skal vi bare få skruet på chancer. Jeg skal ikke være mere kyniske på de chancer, I får? Jo, helt sikkert. Altså, det skal vi, og det er noget, vi skal arbejde videre på. Det er det eneste, vi kan gøre. Men som du selv siger, du får sat bolden i kassen. Dit landskampsmål nummer 75, tænker også, blev fejret lidt ekstra også her, efter du er kommet tilbage efter en længere skade. Jo, jeg vidste ikke, det var nummer 75. Jeg var bare glad for, at jeg fik den ind, fordi at jeg ikke fik den ind lige før, hvor jeg brænder en kæmpe chance. Så jeg er glad for, at jeg kunne få en lille revanche kort til efter. Men det er dejligt. Tak skal du have, Pernille. Så tak. Ja, det var en halv stor chance, hun fik brændt, Pernille Harder, men hun kom tilbage igen. Og vi må også lige rundt hende af bare kort sige, hun er vigtig for det her hold. Nu er hun tilbage igen. Ja, det er hun. Jeg synes ikke, det var en perfekt kamp fra Pernille Harder. Det tror jeg også, hun selv ville indrømme efterfølgende. Men man kunne godt se det her med, det nærer hende, når hun ikke scorer på de her chancer. Det er jo meget hende i nødskal, og ikke at tænke på, at det var mål nummer 75, men det var vigtigt for hende at score, fordi hun brændte den anden. Men det her med, som du sagde, hun er anfører, hun er målscorer, hun er så meget mere, og det betyder rigtig meget med de her rutinerede spillere, der skal føre Danmark til EM. Vi er så småt ved at være færdige, men du skal lige have et enkelt spørgsmål til sidst. Nu er der lodtrækning på tirsdag. Vi får se, hvem Danmark skal møde, men nærmest ja nej spørgsmål. Tør vi gå fortrøstningsfulde ind i den her EM-kval? Ja, det skal vi jo. Jeg synes ikke, at jeg er fuldstændig fortrøstningsfuld, når jeg ser sådan en kamp, men man skal tænke på igen, det er en træningskamp, der har været mange nye spillere. Der kommer også nogle flere spillere tilbage, som er faste omkring det her hold. Danmark skal med til EM. Altså det er der simpelthen. Det er simpelthen kravet. Ja, men det skal de da. Altså, hvis de siger noget andet, så tror jeg nærmest ikke på dem, fordi det er det, der skal være kravet for Danmark. Jeg tror godt, de kan få en meget svær gruppe, så det kommer selvfølgelig an på, hvad for en gruppe de får, men uanset hvad, så skal Danmark videre, for der også er nogle playoff-muligheder. Og der var positive ting at tage med. Jeg håber bare, at der bliver endnu flere positive ting at tage med fra den her kvalifikation. En af de positive ting i aften, det var den danske debutant i anden halvleg, Johanna Forstalser. Hende har du fanget, Sara Fisker. Det har jeg nemlig, Johanna. Hvordan var det at få debut på det danske A-landshold? Det var mega fedt. Det er en kæmpe oplevelse. Jeg er mega glad for, at jeg blev sat ind. Lidt ærgerlig over, at vi ikke vinder kampen, men mega fed oplevelse. Du virkede ikke særlig nervøs derinde, vil jeg sige. Du spillede med masser af mod. Hvordan var det lige at blive prikket på, at nu skal du ind?
Jeg blev bare mega glad. Det er det, jeg har trænet frem mod hele ugen. Og jeg føler mig tryg med at spille med pigerne. Og de er mega gode til at sætte mig ind i det hele. Så jeg føler, det var mega naturligt at komme ind. Og hvad kan du tage med fra den her oplevelse? Nu har jeg prøvet at spille en A-landsholdskamp. Så det kan jeg helt sikkert bruge til noget. Og bruge som motivation for at få endnu mere. Og forhåbentlig komme med næste gang. Ja. Tak skal du have, og tillykke med debuten. Tak. Ja, tillykke også herfra til Johanna Foster, altså også til Caroline Plejdrup med debuten, som hun jo fik i startopstillingen. Og Nela, tak til dig. Vi skal til at runde af for den her testkamp. 1-1 altså mellem Østrig og Danmark. Vi er tilbage med mere kvindefodbold i april, når vi skal til at i gang med EM-kvalifikationen. Men der er ingen grund til at løbe nogen steder, for her på DR2 er vi om et øjeblik klar med Champions League håndbold. GOG mod Wisla Plotsch, det er direkte fra Odense, og det er lige om lidt. Vi siger tak for nu.